Jeg vidste ikke, om du ville kaste op, Nej, <laughs> jeg blev sådan lidt bekymret for dig. Nej, det skal du ikke være. Det skal du ikke være, fordi det er bare mig, Alexander Janko, a.k.a. Captain Pilot Jezerob. Yes, og du lytter til vanvittig verdenshistorie. En indflyvning i den smukkeste del af verdenshistorien, nemlig den dumme af dem, den du ikke har hørt om før. Åh, oh, det var smukt. Jamen, det var det nemlig. Og, og, og det kom til mig. Det kom til mig. Ja, det er på sådan den den som dag. altid Peter lød. Ja, lige præcis. Og øh, kære lytter, energien i studiet er... Mærkelig i dag, <laughs> fordi vi har lige delt nogle oplevelser, vi begge to har været igennem. Ja. Og, og jeg vil sige, jeg synes selv, at jeg har haft en vild døgn men det er også men det er ingenting imod hvad du har lavet <laughs> eller ikke har lavet oplevet mere blevet udsat for ja det kan man sige uh, uh, kan du ikke lige uh, jo. elaborate? altså jeg vågner klokken halv to i nat ved at jeg øh, kigger op og så står der simpelthen en mand inde i mit øh, soveværelse og ikke nok med det det er en øh, en mand som er iført sådan et kostume der simpelthen er sådan noget en pestlæge med det der står der ned Lug, Lugtede der timer mere og end derinde også? Nej, men jeg kunne ikke dufte så meget. Nå. Øh, okay. Men han står med sådan en sådan en røgelses-ting. Og ja. der, er, der er sådan en røg, det der øh, tykke ja, ja. røg i hele lokalet. Ja. Det ligner noget fra en ACDC-koncert. Ja. ja, han står over i hjørnet, og så kommer han så hen, og står lige ved siden af sengkanten, og der kommer der så ligesom nej. to arme nej. under hans kåbe <laughs> nej. også. Ja. Og øh, lige da jeg ser dem, så øh, forsvinder han, og så vågner jeg. Eller sådan, jeg, jeg var, var lidt vågen, men jeg var sådan... Jeg har haft det, der hedder søvnparalyse. For, for øh. fucking helvede. Og det var røvscary. Altså, det var måske noget af det mest uhyggelige, jeg nogensinde har prøvet. Og så jeg sætter mig bare op i sengen, og så min kone, hun er lidt sådan, hvad, hvad, hvad sker der? Så siger jeg, jeg tror, jeg har haft det der søvnparalyse. Og de, altså, jeg var faktisk fuldt bevidst om, at det var det, der skete også i øjeblikket. Men, men det altså, var den der, det den der film, hvor du, du kommer og jumpscare nu, men jeg kan ikke nyde det. Nej. For det er nej. stadig pisseuhyggeligt. Det er også det der med sådan, nå, men hvad hvis han er ægte? Så ja. kan jeg bare være sådan, øh, jeg tror på, nu er jeg her så tror jeg da vist nok lige, at der er en, der, øh, der, bliver, der der bliver hanal, der. Hanal, der. bliver analbollet med det der næb der. Ja, det tror jeg nok. Helt sikkert. Ja. Og så får jeg sagt til hende, at jeg, jeg, så sådan en mand herinde, så hun sådan, hvor var han henne? Jamen, han var derovre, og så, man hvad? Hvordan så han ud? Jamen, han var sådan en pestlæge, og så, <laughs> og, og så var hun sådan, Ej, skal, nu, nu, kan jeg jo ikke sove, så sådan, du spurgte for helvede, <laughs> Så vi lå ind til klokken tre og kunne ikke sove, fordi det var for uhyggeligt. Det er det <laughs> bedste, end har været inde i jeres, <laughs> yeah. jeres treværelses. Jamen, det sker jo. Jamen, for helvede, mand. Nå, okay. Altså, det, det kan jeg slet ikke top det der. Men altså, jeg har været... Øh, jeg skal manus i går til næste uge. Blev færdig omkring midnat. Fandt mm. ud af, at en dokumentarfilm, jeg har ventet på i to og et halvt år nu, endelig er blevet tilgængelig. Okay. Så tænkte jeg, ved du er. jeg tager sgu lige halvanden time med den. Den handler tilfældigvis om spontan gade. Belgisk øl, jeg tænkte, jeg popper lige en flaske. Det er kun dig, der går og venter i så lang tid ja. på, en, på en dokumentarfilm om spontan gæret. Det, det er faktisk ikke rigtigt, fordi den har faktisk lige været på CBH Docs. Ja. Og som aflægger af det, så har den været øh, spillet ned i Øst for Partys. Mm. Den har været spillet i Randers. Den har været spillet i Skanderborg, tror jeg også. Ja. Og jeg skulle noget alle dagene. <laughs> så jeg kunne se den og måtte vente nu, til den var tilgængelig. Men så, så delte jeg en flaske øl med mig selv, og blev sådan et halsen sådan et rungsted, det var sådan en det ikke? Ja, ja. Sad helt ensom på mit kontor og drak øl, og var sådan halvfuld, der gik i seng klokken to, og så da jeg stod op klokken kvart i seks, af min datter sagde, vi skal op nu! Så var jeg sådan, åh, det kan jeg ikke, jeg skal på 10 timers job på det, jeg hedder ikke. Og min hustru var sådan, hvorfor, hvorfor er du så træt? Jeg kom lidt sent i sengen. Det er pæst, Det lægen, der har været <laughs> på besøg. <laughs> jeg, har så, jeg har sådan lidt ondt hjert. Det har været en lang lang research, jeg har lavet. <laughs> lang og hård research. Så, ja, ja. så, jeg, jeg, så kø, jeg, kører, jeg kører på dampen også. Men det er lige meget, for vi hygger. Mm, og det gør inden, vi. inden vi skal videre, Peter, så skal vi lige have noget øl i glasset. Og, ja. og, og vi kører fanen fancy. fancy. Ja. Og, og foran mig, der står en øh, fantastisk, fantastisk fancy øl. Og en øh, sort kasse. Ja. Yeah. Fra en lytter. Og det er, det er sådan den klassiske, hvad vil du have? Den her fantastiske præmie. Oh, whatever is in this box. Ja. Oha. Jamen, lad os, lad os tage den. Der er også et brev udenpå, kan jeg se. Den der? Du vil have kisten? Ja, lad os tage kisten. Ej, lad os tage, øh, okay, Jeg er ja, frisky i dag. God. Jamen, øh, det her det er en øl, som vi har fået af et par dejlige, skønne, skønne, skønne lytter. vi har fået den af Mathilde, Albert og Nadim. De kom til mig øh, efter Bremen-showet. Mm. Det er os, faktisk. Mm. Øh, <laughs> Okay, Jesus, det kom <laughs> til mig. Ja, ja, <laughs> øh, med den her smukke, smukke kasse. Og der står simpelthen verdenshistoriens mest lydløse gave. Oha. ja, det, det er også en Tesla-kasse, kan jeg se. Og hvad er der inde i? Ja, der er silke. Ja, der er. Der og, er, silke. Hvad er der, og hvad er der inde i? er det, det er den der Tesla-øl. Det er Tesla Gigabeer. Vi har simpelthen fået øh, øh, to tredjedel af en kasse Tesla Gigabeer. Okay. Og, og egentlig, egentlig, når jeg sagde fan eller fancy, og du så vælger den der, så er det her måske egentlig det mest fancy. For ved du, hvad sådan en kasse, den koster i dag? Nej. 1.500 kroner. For tre øl? Ja. Men så skal vi have det billige sprøjt derovre i stedet nej, for. Nej, Nå? den er også lunken, det er helt perfekt. Nå, jeg ved. Ah, sådan der. Det er den mest Elon Musk-agtige løsning, og så sætte et skruelåg på, og så er der en kapsel ind under. Hold kæft, men Det er totalt ligesom Tesla, <laughs> hvor alting det er sådan, nå, det er skidesmart, så når du bare lige skal, når du skal sætte den i, uh, i drive, så skal du bare lige trykke på skærmen. Ja, hvad hvis skærmen går i stykker, ja, jamen, så er du fucked. <laughs> og hvis du skal dreje, imens du skal uh, indikere, Ej, bare, at du skal, skal knap til knap højre. Jo, men ja. hvis du skal dreje, og ja, du, du skal til højre, for eksempel, mm. så sidder indikatoren, de sidder på rettet på den nye model. Det vil sige, at hvis du kører, drejer med rettet, så skal du huske, Ja. Du skal være venstre du skal faktisk være venstre højre for for at dreje til venstre men du drejer. Ja, jamen det, det, det det altså øh, nogle gange får jeg lidt indtrykket af at øh, han fucker og mig. Og det siger jeg i hvert fald ikke fordi jeg lige har fået en elbil, der ikke er en Tesla, for jeg havde råd. Øh, men ja, nogle Det gange, ved jeg, jeg ikke er rigtigt. Nogle gange får jeg en øh, sådan lidt et indtryk af at Tesla, det er mere pynt end det er end det er funktionelt. Jo, jo, jo. Og, og det er sådan og nu må den, vi se. Nå, det mener du med, ja, den mener, her, jeg, det mener jeg med den her. øl i en Cybertruck-agtig flaske, som er brygget i Berlin. Det er en jeg mener det er en sådan en et blanding, men det er en, det er faktisk en, jeg tror det er en pilsner. Og øh, den er så brygget med en særlig humle, som er en øh, jeg tror den hedder cryopunk humle. Det er sådan en en særlig humleart, som eller en humletype eller en humle, mm. som de har brugt til den her øl. Og så vidt jeg ved, kan du ikke få den i andre øl. Ej. Så øh, tysk bejser... Deutsche er Lavet ja. af Elon Musk. Ja. Svinder. Skål. Skål. Mm -hmm. altså, ja. ja, det er jo det er udmærket. Det er lige præcis det der. Og ikke mere. <laughs> Men det er virkelig, virkelig sjovt. Ja. Det er virkelig, virkelig grineren. Og jeg er forever grateful. Så tusind, tusind ja. tak. Til de smukke, skønne, dejlige lyttere. Jeg vil sige, oplevelsen med at åbne den var, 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 var næsten federe end selve øllen. Ja, ja men, jamen, det, det var ikke næsten. Det er 100% bedre end øllen, fordi det, men, det var fint. Men måske var det også det, der egentlig var var mening med den i, i første omgang. Åh oh, jo. Held og lykke med for den der ned i pandenautomaten, jeg siger. At... <laughs> ja, det er sådan en, den sender vi ikke her i forretningen, så det kan du fucking glemme. <laughs> men den skal, ej, den kommer på alderet, du. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Men Peter, er der andet, vi lige skal snakke om, inden vi går i gang med dagens historie? Ja, fordi vi har jo ikke nogen sponsor på i den her uge, men alligevel så har vi noget sponsor og noget, vi alligevel er nødt til lige at, at tale lidt om. Ja. Yeah. Fordi at det, øh, hvis man har lyttet fast med, sig, har man måske lagt mærke til, at der ikke har ikke været mange sponsor-omtaler om, øh, her i podcasten på det seneste. Nej. Øh, vi har haft lidt Fresh, vi har haft lidt forskelligt, men... Øh, men det er det, småt. Det seneste halvårs tid, ja, ja. og især efter nytår, har det været, har det været småt med det. Øh, hvis man har hørt bagkataloger, måske også lagt mærke til, at der er nogle sponsoromtaler, der er forsvundet, fordi vi har været okay. tilbage og klippet nogle af dem ud. Det specifikt så er der 62 episoder, hvor jeg har siddet med min og fjernet så mange spor som overhovedet muligt. Der er nogle få tilbage, og det er de mere dybtegående sponsorater. Vi har lavet noget med Volt, som, ja. hvor, hvor vi bestilte øllet fra dem, mm. og så har vi selvfølgelig vores dumme, dumme historiske skæg øh, episoderne. Ja, og, La så, og La afsnit. Og lakoreafsnit, lakoreafsnit, der samarbejder med Aalborg, øh, Aarhus Universitet, ja. er selvfølgelig også, så, så de bliver som de er, men ellers har vi lige så stille udfaset. Ja, og, og det er jo fordi, at øh, podcastmarkedet udvikler sig vi har været lidt langsomme i den omstilling i forhold til mange andre, Bevidst. Øh, til, i, i forhold til mange andre podcasts. Fordi at øh, rigtig mange podcasts bevæger sig over mod, det der hedder Dynamiske reklamer. Ja. Som er de her reklamespots, som man måske kender fra, øh, fra alle mulige andre podcast ved, Vigmaskinen bruger de blandt andet. Øh, tror hos videnskabelige udfordret, bruger de det ja, de også. De har det, de har det nemlig også, og så øh, de dårlige dommerne. Dårlige dommerne, ja. ja altså de, de, de første de. i at det i, deres podcasts også. Ja. Øhm, så det er de her klassiske radioreklamer, der kommer typisk inden og efter, og måske en gang midt i, i episoden. Og vi har egentlig været lidt tilbageholdende med at gå over til det, fordi øh, vi egentlig er enige med jer, at de røver irriterende. Det skal være så mindst, det skal være så lidt irriterende at lytte til vores podcast som muligt, fordi det er, er nok også, nok det, i det er også, der er i den podcast. Så, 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 det går ikke, at der også er en reklame et eller andet sted i midten. Mm, og så alligevel, fordi det der sker, det er jo, at, at jamen, altså, når man lige har fem måneder, hvor der, ikke, hvor der ikke sker en skid, så kan man jo også godt mærke det. Altså, det er jo ikke fordi, vi, vi, vi berører jo ikke vores økonomi på den her podcast, men alligevel, når du, når du lige pludselig går fra at have noget til overhovedet ikke at have noget, så betyder det selvfølgelig lidt. Men det handler også om, at markedet lige så stille er begyndt at flytte sig derover. Og vi har egentlig sagt til os selv og hinanden, at vi holder lige lidt igen for mm. at se, hvor vej, hvad vej det går. Fordi hvis det her det bare er en fase, så skal jeg ikke bede om det. Men det er bare den vej, markedet bevæger sig. Ja. Og hos uh, Podat, der sælger vores uh, reklamer og sælger sponsorater for os, der siger de, jamen de andre, de der omtaler, er stort set umulige at sælge nu. Ja. De vil have alle have de her dynamiske reklamer, og der er vi også nødt til nogle gange at prøve at omstille os og følge med markedet, og også byder os til, for at vi overhovedet kan få sponsorater og rent faktisk få noget indtægt på, uh, på, på podcasten. Ja. Oh, I ej. hvert fald dag til dag, ikke? Yeah. Altså, fordi det er jo det, altså vi har jo vores live shows og vores arrangementer og den slags, men det er jo også noget, der oftest kræver markant ekstra arbejde. Hvor man kan sige, at det her det er jo noget, hvor at de penge, som vi får ind fra reklamerne, de går jo til at frikøbe den her tid, så jeg for eksempel kan gå ned i tid, eller du kan tillade dig ligesom at sige, at så vil jeg gerne lige sige ja eller nej til det her. Mm. Altså, og, og, det kan vi bare ikke på samme måde, hvis ikke vi har en eller anden fast indtægt at på. Nej. Og det får vi faktisk med det her, fordi der baserer de det ligesom på de seneste 30 dage. Ja. Yeah. Så, øh, så det, der kommer til at ske, og den beslutning, vi har, øh, vi har truffet, vi har faktisk haft tisset for den længe, vi har haft vendt det med alle vores øh, lytter ind i lyttergruppen, yes. øh, som var dejligt ærlige, ja. men også øh, dejligt åbne for, at jamen, det er jo bare podcastmarkedet. Og øh, vi vil også være ærlige og sige, vi synes selv ikke, at reklamer i nogen art er fede, men vi ved også, at de er en nødvendighed for at... Yeah. lortet kan køre rundt. Så vi har, været ved, vi har teaset lidt for det, vi har vendt, vi har det, vi har diskuteret det enormt meget internt, men øh, det kommer til, der kommer til at ske det, at de her dynamiske reklamer også bliver en del af vores podcast. Og det kan man jo... Øh, jeg forstår virkelig godt, hvis man synes, det er skide irriterende, og man, øh, man hader dem. Øh, det gør jeg egentlig også selv, når jeg lytter podcast, men det er desværre nødvendigt onde, og jeg, vi, vi kan også lige så godt være ærlige og sige, at jamen, vi er afhængige af, at der er noget økonomi i podcasten, I både for... af hensyn til vores liv, men også af hensyn til at og drive det, og finde tiden til det. Ja. Øhm, alt det her. Så, så det er en nødvendighed, og det er lidt et nødvendigt onde, ja. desværre, i, i den her i, i den her verden. Øh, og der er vi også bare nødt til at følge med. Så, øhm, så det er desværre den beslutning, vi har truffet, at der kommer til at være de her vi prøver på, at der ikke skal være for mange. Vi kommer til at eksperimentere lidt med... Vi er ikke så med. Vi kommer til at eksperimentere med, hvor mange der kan være, uden at det bliver irriterende. Men det handler også lidt om, hvor meget vi får ind på det. Og det bliver sådan lidt en balancegang, fordi vi ved faktisk ikke, hvor meget vi tjener på det. Nej, men vi ved, der er... At vi, altså, vi har fået nogle indikatorer fra nogle af de podcast, af sådan... Of similar size. Ja. Og det, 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 lyder jo dejligt og sådan noget. Og vi har også snakket om, der er alle mulige modeller, og hvis folk er interesseret, skal vi nok tage det i Q&A-afsnit, hvor vi går lidt mere i dybden med det. Men, men det, man kan sige, som er en lille silver lining, det er, ja. når vi sådan lidt ligesom nu trækker lortet i langdrag, så kan man sige, at reklamespotsene, de er den længde, de er. Så man kan sige, sådan, den samlede reklamelængde bliver markant kortere. Altså, jeg har jo klippet både 6 og 8 minutter ud ja. af afsnit, for at erstatte det med måske max. halvandet, hvis vi tager tre spots. Ja. Så det er bare for at sige, altså at den samlede reklamemængde, I bliver udsat for, er mindre. Den mm. er mindre personligt også, men den er bare generelt mindre. Så sådan for hvis man bare synes, alt reklamer er irriterende, mm. så bliver det formentlig en lille for, smule forbedret. Der er jo også det, der, at øh, de her reklamer bliver sådan ind på u så det vil være sådan, at de også bliver tilføjet til bagkataloget. Det vil ikke kun være på nye afsnit. Nej. Men så, kø, så er de der måske en uge eller to, og så kan det være, at der er en uge, hvor vi ikke har nogen på, Præcis. og det betyder så, at der ikke nogen reklamer i nogen afsnit i den uge. Præcis. Så på den måde, så er det sådan lidt give and take på den måde. Ja, plus at du får ikke lov til, du skal ikke høre på en øh, to år gammel reklame, hvor at hvis du selv har lyst til at bruge produktet, så kan du ikke, fordi tjenesten enten ikke findes længere, eller rabatkoden er ubrugelig. Ja. Så, så på den måde kan man sige, at det har også været en kærkommet mulighed for lige at få renset lidt ud i, i det, som ikke giver mening at have i podcasten længere. Ja. Så øh, vi håber, at øh, I vil tage godt imod det. Vi ved godt, at det, øh, det er som det, er. At det, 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 det ikke er. Det er jo ikke det optimale. Det fedeste i verden ville jo være, hvis vi havde mm. I don't know, 1500-2000 donorer yeah. på tier, og vi bare kunne holde det kørende på det, og så live-shows. Det, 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 det er jo det ultimative. Men det ved vi også godt, at det er urealistisk. Og det er også helt fair. Mm. Vi elsker alle, der donerer på tiere. De får også lidt ekstra en gang imellem, fordi der skal selvfølgelig være noget særligt yeah. i, at være en del af klubben. Og vi sætter pris på. Jamen, det og vi er i gang med sådan, at prøve at tænke lidt i, hvordan vi eventuelt kunne øh, lave en model, hvor der, var, hvor der ikke var reklamer for, øh, for nogen. For eksempel måske gennem tier, Tiger har jo lidt for, at man snart vil kunne få adgang til unikke feeds og sådan noget som, som betalende medlem. Øh, og der kan jeg i hvert fald se en klar mulighed for, at jamen, hvis man så donerede på tiger, så fik man adgang til det derinde, og så kunne man så høre afsnittene fri fra reklamer derinde. Måske endda også med lidt øh, nogle af de her bonusafsnit og sådan noget. Så øh, vi håber, I vil tage godt imod det. I må, I må gerne skrive til os, hvis I har spørgsmål, eller hvis I har en kommentar til det, eller 100%. hvis I synes, vi er nogle øh, grådige idioter, så øh, send øh, 10 kroner på Mobapace, så skal jeg nok svare. <laughs> Nej, men, øh, men, men skriv endelig, hvad I tænker om det. 100%. Jeg tror ikke, det er en beslutning, vi kommer til at lave om, men vi vil altid gerne have input til, hvad I synes, der fungerer og ikke fungerer, også i andre podcaster. Præcis, 100%. Nå, Peter. Ja, skal vi gøre det? Det skal vi. Fedt. Ja. Jeg har taget en historie med i dag. Okay, så det, alt det her, det var bare, hvad var det, en form for forspil? Ja, ja, man kan sige, det, det bliver lidt kommercielt på en eller anden måde. Ja, ja, men sådan det. Fordi jeg vil gerne starte med at stille dig et spørgsmål. Jeg et sådan det er et eksistentielt spørgsmål. Ja, tak. Du ved sådan eksist eksistentielt på den der måde, at sådan, på samme måde som kan du lide Coca-Cola og kan du bedst lide Pepsi er eksistentielt. Ikke? Ja. Fordi jeg ved, at du elsker sneakers. Altså ja. ikke chokoladebaren, øh, men skoen. Ja, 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 nej, fordi jeg er til begge dele. <laughs> Fair nok. Put your hands together, man. Men vi snakker ja. kun om gummisko nu. Okay, øh, tage. Er du mest til Adidas eller Puma? Åh, oh, dit svin. Fuck det er irriterende nej uh, det er det ikke fordi jeg, jeg har et svar, men, men sandheden er en af de absolut smukkeste silhuetter. Det, det er jo altså sko modeller. Mm -hmm. uh, er simpelthen Puma suede. Det mm -hmm. er en en, en en sko jeg vender tilbage til, men det er også fordi den ikke koster ret meget. Det vil sige du kan købe den i alle farver. Du kan trash den, du gør den ser faktisk bedre ud lidt brugt. Det er lidt det samme med Vans. Ja. Om Lincoln, ja. Ja, okay. Wow. <laughs> uh, helt Vans er fedt i halvandet minut, så ja. har du lyst til at hoppe i noget mudder. Ja, og Converse All Stars. Og, Præcis. Ja, ja. Puma Swade har lidt den samme. Det er en fucking all-time favorite. Men sandheden er, at Adidas kan lige lidt mere. Fordi mm. de har flere af de helt store. Altså min egen personlige favorit, og det er jo en sko, jeg tager på til nærmest alle live shows. Det er simpelthen en, det er en Adidas model. Ja. Den hedder J.S. Bones. Den er udviklet sammen med en amerikansk kunstner, der hedder Jeremy Scott. Der findes formentlig under 100 par i min størrelse i verden og jeg er så glad for den. Og den ligner røv og nøgler. Hvis ikke du kan lide den, så hader du den. Ja, jamen de er pissegrimme. Ja, og jeg elsker dem. <laughs> Præcis. Så det bliver der for mig. Okay, fint. Jamen, vi må se, om du øh, mener det samme, når dagens historie den er overskudt. Åh oh, nej, piller. I, I dag, der skal vi dykke ned i en vaskeægte søskendefejde. Fuck! En fejde, der startede som et iværksættermirakel, men hvor verdenshistorien evig... Altså, de evige partypoopers i verdenshistorien, nazisterne, simpelthen formåede at stikke en stor fed kæp i hjulet på udviklingen og splitte en familie og et par, ad i bittert, bittert had, oh, ikke? Jeg hader dig. Jeg ved godt... Ej, hvor er irriterende, det irriterende oh. Ja, okay. Okay. Vi skal til det tyske rige. Ja, vi skal så. Det er starten af 1900-tallets sted. Det er byen Hasekenauracht i øh, det nordlige Bayern. 23 kilometer øh, nord for Nürnberg. Siden 1400-tallet, der har byen været kendt for sin tøjproduktion, og den er nævnt for første gang i et dokument fra år 1002, hvor den romerske kejserkonge Henrik II, han kalder byen for Uraha. Uh, som jo er romersk for I saw that drip. Ja, nej, det er faktisk romersk for kvætru ved floden. Ja, det er også... Det, det er herningsk, ja, for I saw that drip. Ja, det er gammel højtysk, faktisk. Fordi ja. ur betyder kvæg, og aha betyder rindende vand. Uaha. Uaha. <laughs> det var det, du sagde, da du vågnede i nat. Uaha. <laughs> og han tænkte, Pestlægen tænkte, Oh, Yo, you see my drip? <laughs> Og harst og vand så dribbende er jeg. <laughs> det er der, der smider og, og tårne også, <laughs> yeah. kan jeg se. Wow. Men uh, inden vores historie er over, så vil det faktisk uh, netop være tøjindustrien, der ender med at splitte Herzegovinaura i uh, to lige store dele, og give byen et nyt tilnavn, der er for af at give en helse. Nemlig byen med de bårede nakker. Oh, Fordi inden længe, så vil alle i byen konstant gå og kigge på hinandens fødder, for at se, om de er på samme hold. Ah. Om de går i adidas eller om de går i Puma. Ja, og jeg kunne forestille mig, at Hatsakanawa, der, er det, der er det ligesom Bloods and Crips. Ja. Jamen ja, det er det. Ja. Det, øhm, det er nemlig her, at brødrene Adolf og Rudolf kommer til verden ved overgangen til det 20. århundrede. Hold da op. Ja, og Adolf og Rud, det lyder som en nazi-version af Katjakaia Bendebend på en eller anden måde, ikke? Ja, eller også, den, den ene blev et i en, en folkekær sang, og den anden blev fucking nazist. <laughs> ja. Satans. Men præcis ligesom med og Bendebend, så, øh, så er de også brødre, de har to eller, jeg ved. For eksempel Katjakaia Bendebendt er brødre, om de er et homoseksuelt par, <laughs> eller, eller hvad de er. Men, man, og, og, og det er i tvivlen, at magien ligger. Hvis der er nogen, der er opdateret for deres Kachakai og Bentebent lore, så, øh, så skriv lige. Jeg er faktisk i tvivl om, de er bare gode roomies, eller om de er brødre, eller om de er venner. Altså, eller de ligner de... jo ikke hinanden, kan man sige. Så der er noget, der taler for, at der er noget genetisk... Øh adspredelse i det, men ikke desto mindre vil jeg bare lige have lov til at rose dig for at sige, hvis der er nogen, der er opdateret på dig, kan jeg Det fås ikke i andre podcasts. Jeg er nødt til at sige, med kirurgisk præcision spider vi endnu en gang. Jeg har ikke set alle sæsoner. Det er derfor. Jeg. Og det var efter, de skiftede hovedforfatter, <laughs> ja. så gider man bare ikke længere. Nej, det var præcis. efter, jeg synes, at det begyndte at gå lidt hurtigt, så kunne de bare flyve fra den ene by til den anden <laughs> og sådan noget. Og så er man sådan, nå, okay, så det er de der og har jo at vinde over i sidste ende. Var. Det er lidt ligesom med fast travel i Skyrim, så er det heller ikke rigtig sjovt længere. Ej. Hvis du skal ride langsomt <laughs> imellem byerne, eller så er det bare ikke fedt. <laughs> det, det. Præcis. Men Adolf og Rudolf her, de er <laughs> ja, i hvert fald, de er hvert fald brødre. Okay. Rudolf er den ældste, han er født i 1898, og to år senere kommer lillebror Adolf så til. Ja. Øh, på det her tidspunkt, der måtte man godt kalde sin barn for Adolf. Og øh, de får ret hurtigt kælenavnet Rudy og Addy i øh, familien. Øh, Rudolf, han får også tilnavnet Bobby, fordi at han ikke rigtig kan snakke de første øh, sådan, to tre år, og derfor det eneste, han siger, det er Bobby. Okay, okay den, den højtyske version af 8 <laughs> ja. Men, øh, men de to øh, de, bliver, de gør altså at den her familie I alt har fire børn ja. så, øh, så der er også rimelig mange børn I de her gileder, ikke? Ja. Familien er en øh, ganske almindelig middelklasse familie Som de nu ser ud i det rige på det her tidspunkt Faren ja. han er øh, skrædder Og de ligner alle sammen nogen fra en hverdagsreklame <laughs> ja. ja Og de er bare øh, massiv fordi du er til alle sammen ikke? <laughs> Øhm mor. Ja det er, at de låner lige Kan jeg få sportssektionen må jeg også få en risen <laughs> Omar, Omar. <laughs> Hast du Hanuta? <laughs> Hast du Risen? Det siger bare noget om, at alle vores referencer, til en form for slik, man kunne få fra Puts eller Dubon. <laughs> det, ja, sådan det, det er det, og så skraldespanden fra øh, fra Bong <laughs> Ja, præcis. Moren, hun driver en virksomhed, hvor hun vasker tøj for fremmede, altså sådan en form for vaskeri. Og, <laughs> det er det jo. Ja, det er og så kan man sige, at hvis det er noget med tøj, så er det ligesom familien Dassler, du skal gå til. Okay. Og øh, de gjorde det det rigtige stof, kan man sige. Og, hey, hey, hey. <laughs> og fordi det er starten af 1900-tallet, og det der med at have drømmen, det er ja, en drøm, så øh, skal drengene selvfølgelig også ud og tjene til feden, så snart de kan. Ikke? Og der er altså ikke noget med at sidde og lave madvideo i din bil. Det er Ej, et rigtigt arbejde. Det er et rigtigt arbejde til lille Adolf og lille Rudolf. Ja. Addy, han øh, tjener lidt øh, ekstra lommepenge på at levere tøj til og fra det her vaskeri, som hans mor driver derhjemme. Øh, hvor han så får drikkepenge af kunderne, som man går hjem og afleverer. Ja. Okay, og det, okay, hårdt nok. Ja, øh, derudover så får både Addy og Rudi også arbejde allerede, fordi øh, begge to er meget unge, på en skofabrik, hvor faren han også bijobber okay, sygt nok. Ja, så de går i fars fodbord, kan man sige. Øh, Hold kæft. Ja. det er store sko at fylde. Hold får du drikke penge af det, er fordi, det er fordi min far drikker dem op. Hej jo. jo. jeg lader dig dukke mig, når han kaster en sko. Hey! Så skal vi spille støvlig. jeg laver lige et på den. Nej, den gamle, nej, han ligger bare derhjemme med tømmermænd. Han skal ikke stille træskoene endnu, du. Okay, okay. I kan godt mærke, at det er for et fucking afsnit, det her det bliver. <laughs> ja. Ved siden af det her arbejde, så går de begge to i, i skole, og da Adolf han er færdig med, med skolen som 13-årig, så bliver han sendt i lærer som bager. Yep. Øh, og det er sgu ikke lige bagerfaget, som Adi han har passion for. Altså. Fordi som alle andre drenge på 13, så er det ikke, det er ikke så meget bagdysten, han går op i. Nej, det er... Det er mere FIFA og sådan noget, ikke? Nå, gonna... no, det er fuldstændig Ja, fordi... Adi Dassler, han har allerede som helt ung en ret stor passion for sport og atletik. Ja. En interesse, som han også deler med sin bror, men som han især deler med sin barndomsven, en gut, der hedder Fritz Seelein. Og Fritz og Adi, de er ligesom Morten og Peter, altså de er tossede med sport. Øh. Og præcis ligesom Morten og Peter, så er der heller ikke den sport, de ikke forsøger sig med. Nej, nej. Altså igen, det var spændende med det der spydkast der på et tidspunkt. Altså det var 6 mm fra, at vi ikke havde en ekorp længere. Og det er med, man står af referencer. Min gamle chef og manden bag Morten og Peter. <laughs> <laughs> men det er et fedt klip. Det er et pissegodt klip. Blandt andet, så, øh, så dyrker de her to gutter enormt meget atletik. Øh, løb, spring, øh, spydkast og sådan noget. Ja. Øh, men de spiller også øh, fodbold, øh, dyrker boksning, spiller ishockey. Om vinteren, så står de også på ski og dyrker skihop. Så det, det er ikke meget baning, det bliver til for for de Mellem alle de her olympiske lege, nogle børn med at deltage. Kører de i det. sin egen version af en 10-kamp. Ja. Og så lige ind og bag nogle kringler og så ud igen. Ja, I Iron okay. man, det er for pussy. Altså. <laughs> jeg synes, det er hårdt, at du siger, altså, ski hop. Ja. Det, det er ikke noget, man bare lige øver. Nej. Det skal du... Det er fucking fucking. Jeg sagde ikke, du var god til det. <laughs> <juste> sig, ja. <laughs> du for, syge, de forsøgte at blive... Altså, er ja, okay, modtaget. Jeg har bare sagt, de dyrker det. <okay> ja, ja, ja. Og jeg har tidligere fri, hvorfor jeg har brækket alt. Ja. Men øh, alligevel, så lykkedes det de at kæmpe sig gennem sine, øh, sine Uh, primært fordi faren han presser på For han er altså nødt til at få sig en uddannelse Men uh, Adolf han har andre og større planer Og det er han ikke den eneste i Tyskland Der har på det her tidspunkt kæft uh, Fordi fra den tyske kejsers side Der har man også haft gang i alle mulige spændende projekter uh, Fordi da drengene er teenager Der har kejseren lige sat gang i sådan en form for Vi kan kalde det projekt Med hvor mange mennesker man egentlig kan dræbe På fire år okay, okay. Uh, og no. før, uh, hvad, hvad kalder han det? Han kalder det øh, den store krig. Det er hans store projekt. Øh, okay, og så er der... Nå ja, okay. ja, um, det, skal ligesom, det er The War to End All Wars, Bible, der kom i en år, ikke? Ja, Men, øh, ja, ja, ja. Men øh, da 1. verdenskrig den ruller, så går det selvfølgelig heller ikke længe før Adi, som helt nybagt bager, skal bytte piskeris og rulle ud med maskingevær og jernhats for at tage del i første verdenskrig under det tyske kejseris Ørnefaner. Øh, han blev indkaldt i, i 1917. Okay. Og øh, Rudi, han har på det her tidspunkt også haft flere forskellige jobs. Blandt andet har han været sælger i et porcelænsfirma, øh, og han har også arbejdet med at sælge lædertøj, hvilket jeg synes er to ret vilde brancher. Også fordi, hvis han ikke klædte sig den der læderdragt, og gik ind i porcelænsforretningen, så manglede han kun snabel for at være med i et ordspil, og det kan vi vel godt lide. <laughs> nu forestiller jeg mig bare en form for gimpsuit ja. i starten af 1910'erne i en eller anden tysk porcelænsforretning. Og det er et smukt billede, men jeg ved også, det kommer igen, når jeg lige pludselig bliver ramt af søvnparalyse, <laughs> og så er jeg ikke sikker på, at jeg skal bede om det. Nej, det er din sleep paralysis-stime, ja, det der. Ja, det er det virkelig. Det er bare Rudi, der kommer ind med gimp-suit og skal bede om det. <laughs> uh, han bliver selvfølgelig også kaldt herren, Rudi, og fordi han er lidt ældre, så bliver han allerede i 1914. Okay. Og uh, da de vender hjem efter krigen er slut, så er Tyskland jo et andet sted, end det de de forlod. Ja, fordi alle deres penge er ikke en skid værd. Nej, ja. Spoiler lød også. Altså, tyskerne er tabt krig, ikke? Ja, de har fået det, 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 man kalder for en, en, en røvfuld. Ja, ja, en gevaldig omgang test. De er blevet dræbt <laughs> noget så grusomt. Altså. <laughs> så da Rudi og Adi, de vender hjem, så er der ikke noget tysk kejseri at vende hjem til. For kejser Wilhelm, han har abdiceret præcis ligesom når det går. Det går dårligt for Lyngby i, i Superliga, Når de skal op og spille med de store drenge i Superligaen, så smider de også lige cheftræneren på porten. Ja. Øh, præcis sådan er det med verdenskrig også, åbenbart. Okay. Når et land forsøger at markere sig i de big leagues, og så taber på røv og albu, og så ryger toppen lige. Ja. Øh, og så laver de tyske rige lige det, som de i Lyngby kalder for nogle strukturelle ændringer på holdet. Ja. Øh, hvilket egentlig vil sige, at man bytter nogle gutter ud på en fri transfer, og så overgår til at være demokrati i den her okay, øh, sammenhæng. Ja, ja, ja. ja mod, modsat Lyngby. Ja, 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 der har de indsat, at det var David Nielsen. Ja. <laughs> det gjorde de trods alt ikke i, øh, i Weimar-republiken, som det kommer til at hedde. Men det havde fandme ville kunne noget. Ja. Så tror jeg på en eller anden måde ikke, de var løbet ind i de samme problemer senere hen. Nej, men deres version af David Nielsen, det er så altså kansleren, der hedder Philip Schneiderman. Jeg kan øh, bedre lide David Nielsen, jeg kan lide Philip Schneidermann. Ja, jamen, det da, kan der, jeg også. Der er Tim Nielsen også. Ja. David Nielsen også... Øh, været involveret i AGF, det har Philip Schneider, slet ikke. Nå, nej, præcis. Nej. Og det er derfor, jeg bedst kan lide Nielsen. Nå, jamen Crazy, hvad, ja. hvad, fanden er han øh, for Hvad jamen, kan han? Jamen, øh, han kan virkelig prøve rigtig hårdt på at fikse nogle ting, der ikke rigtig, øh, der ikke rigtig lykkes. Fordi den spæde Weimar-republik, som rejser sig asken fra det her øh, tyske kejseri, det er ikke... Det er ikke nogen fuld Phoenix, status, det er, det er mere sådan en halvdøde pipfuld der kommer op. Så det er David Nielsen der ikke <laughs> modtaget. Ja, tak. Ja, det har ligesom, Can't beat dead horse. Det har et stykke vej, før det for at alvor bliver rigtig fedt. Ikke? Fordi i kølvandet på den her verdenskrig, der står man over for nogle gigantiske udfordringer. Ah. Øh, præcis ligesom David Nielsen har overtaget i, <laughs> i Lyngby. Ikke? Ja, øh, nu skal de ligesom prøve at samle stumperne øh, efter sine tumpede forgængere, og så finde ud af, hvad man ligesom kan gøre med Hvad fanden kan vi lave det her? Fordi tyskerne, de øh, står midt i en gigantisk inflation, ja, som du siger. Altså, der er hyperinflation i ja, Tyskland. Ja, du tabasserede vidt og lidt med, med pengesedler, fordi det var billigere, end det var at købe ja. altså, tapet. Ja, altså, der er jo også historier om, hvordan brød stiger så hurtigt i pris, og der er så lange køer til at inden du er færdig med køen, øh, så der så du så, så en til køb. Øh, brød, det er ikke? en form for sådan et brød på et tidscontinuum, bare hvis det var hardbægeriet i København i stedet for. Ja. Når, når kringlen den koster 1800 nu. Ja. Når Nå, det, ja. har du ikke, det har du ikke allerede. Der er folk, der finder, i de samme, øh, der finder sig i de samme forhold nu, hvor de skal købe fastelavnsboller, hvor det er bare sådan, nok koster den for 60 kroner nu, det er lige meget, tag Nå, min penge. Hvad siger du til gengæld, så er servicen dårlig? Okay, super. Nå, det har I slet ikke? Nej, okay. Nej, fint nok, det har de heller ikke i Tyskland på det her tidspunkt, kan man sige. Ah, okay. Se. Fordi altså, landet, det, der er kæmpe splittelse på grund af de vilkår, som man har skrevet under på i den her Versailles-traktat. Øh, øh, del af landet ligger i ruiner. Øh, Stordelen af befolkningen lever i sult og fattigdom, som resultat af den her krig. Øh, så det er træls, faktisk. Ja. Så de det, bliver sultet noget så eftertrykkeligt. Ja, så det står næsten lige så skidt til, som det gør i Lyngby. Ikke? <laughs> okay. Det er meget lyngby tung joke. <laughs> yes. Ja, det er ikke fedt, det land, som Eddie og Rudi, de, de, vender hjem til. Alligevel, så er de entreprenante nok, fordi selvom folk ikke har nogen penge, så bliver de to brødre ret hurtigt enige om, at der kan for, derfor kan folk sgu godt købe fede sneaks alligevel. Oh, jo, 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 Altså, igen, du kan se det lige nu. Altså, der er sygt mange fattige i USA, og Trump har lige solgt sneaks til 400 dollars stykket. Ja, ja. Så folk har råd. Ja, det er og det køber de. Jeg, ja, det er sindssygt, mand. Altså, han er bedre merch end også, det er jeg bare nødt til at sige. <laughs> Hele den her idé starter egentlig hos, hos Adolf. Allerede inden han er blevet været til, til herren, der er han gået og dyrket alt det her atletik og alt det her sport. Han har løbet, han har hoppet, han har sprunget, han har kastet. Og igennem alt det her, der har han ligesom sammen med frit bemærket et problem, de er stødt på gentagende ja. gange. Nemlig at de faktisk ikke har nogle ordentlige sko at dyrke sport i. Fordi man har sportssko, og det har de også, men den mest udbredte sportsko på det her tidspunkt, det er det, der havde som plimsoller. Ja. Øh, en lædersko. Ja, altså det er sådan set hvis man går ind og googler den, den ligner en gammel version af Converse All Stars ja. i princippet. En oh. Øh, en lædersko med sådan en form for gummisål. Ja. Og det er jo sådan en videreudvikling af sådan nogle endnu mere primitive gummisålsko, som man brugte tilbage i 1800-tallet, som var så basic, at der faktisk ikke var forskel på højre og venstre sko. Nej, det er bare en sko. Ja, det var bare you need shoe. Ja. <laughs> I have shoe. Ja. Til gengæld nul grisetær. Mega fedt. <laughs> det ved jeg ikke kun grisetær. <laughs> <laughs> det vil ja. Der kan man sige, der er det jo meget, at du ikke er eller kun grisetær, kind of <laughs> Ja. ja. Nå, men det, så vidt jeg husker, så de originale plimsauce, det er sådan nogle, de har, de har jo læder oppe. Ja. ja så der, fordi det var det, Chuck Taylor, der laver Converse, han ligesom gentænker, for han bruger canvas. Mm. Altså lavet stof. Ja. Og det er noget blødere, og selvom at, at læderet er mere, altså kan gøres blødere, så er det bare et bedre materiale. Det er mere åndbart. Og det var ja. også det, han knækkede. Det er også ret vildt, fordi senere, altså jeg kan huske i nullerne, der kommer Converse og sådan, nu har vi lanceret Converse All Stars med og ja. <laughs> sådan bare, jamen... Nu er vi tilbage. <laughs> Regression. Hvad er det her? Ja. ja. Men det som Adi, han ser på atletikbanerne i, i tierne her, både inden han tager krig, men også efter, det er, at den her plimsål-sko, den er så langt fra egner sig til alle typer af sport. Ja, det er lort. Øh, for eksempel, man løber rigtig dårligt i den. Ja. Øh, den har også enormt dårlig sol til for eksempel spring. Og, øh, ja, fordi den har ikke nogen... Altså, det, det er vidderligt. Der er ikke noget altså absorbering eller affedring i det. Nej, det, er bare, det. Det er bare sådan, at dine fusser ikke bliver helt slidt. Ja, og det går ud over sportsfolkens præstationer. Man ikke har nogen ordentlige sko, der er designet og udviklet til den sport, som man ja, dyrker. Ja, ja. Altså, den mest specialiserede sportssko, man har på det her tidspunkt, det er nok sådan en form for fodboldstøvler, som pretty much på det her tidspunkt bare en lædersko. Altså sådan nærmest jakkesæt. Den dog, sko, En Doc Martens. Ja, som du så lige har du ved, banket to-tre søm igennem solen på, og så... Øh, altså ud af. Nå, sådan at de, at de har et greb. Ja. ja. For også gør det til gengæld ret træls at blive losset over skinnebenet. Ja, ja, det er noget af nogle stemplinger, du kan lave på ja, præcis. Til. Men øh, derfor så går Adi med sådan en idé om, at hvis man kunne udvikle en række af sko, der ligesom var designet til hver specifik disciplin, ja, ja. så kunne man tage de her sportspræstationer til the next level. Og han er jo søn af en skrædder, der arbejder på en skofabrik, så det virker jo oplagt for ham at være den, der der laver den her revolution, ikke? Ja, selvfølgelig. Så da han vender hjem fra krigen, så kaster han sig altså over at forfølge den her drøm. For nu vil han give folket det, som de skriger efter, i efterdønningerne på Første Verdenskrig. De skriger åbenbart efter kondisko og ikke ø, penge til at brødføde deres børn. Af oh, for helvede, min fødder, jeg får vabler. <laughs> og i øvrigt, så sulter vi. <laughs> min søn er død af sult, men... Uh, <laughs> men for helvede får jeg bare... Jeg får men skavmærker Jeg helvede. har fået pumped up kicks, så, <laughs> det så de, knæver af helvede til. Yeah. De sko, altså. <laughs> Prøv at se, jeg, jeg, har ikke råd til compete hele pladsen. <laughs> Eller brød, men altså... <laughs> Sometimes you gotta choose, ikke? Altså. <laughs> men Adolf, han øh, får lov sin mor til at bruge et baglokal øh, i i huset derhjemme faktisk et lokale hvor hun øh, har en del af sit vaskeri. Øh, hvor han så ligesom kan starte sin virksomhed. Og det her baglokal det indretter han som et et værksted. Og planen er at han vil Altså udvikle sin egen sko, men også at han vil begynde at reparere sko for at tjene nogle penge til at holde hovedet oven vandet, mens han ligesom udvikler sin virksomhed. Selvfølgelig. Og der går ikke særlig længe, før han også udvider den her reparationsspeks til, at han også øh, kan lave nogle graveringer og sådan forskellige ting. Lave nogle dørhåndtag og... Øh så han, ja. laver han, han laver en hele bar. Ja, han laver en hele bar. Vi, det, vi skal også have skal nøgler. Gør han? Er det rigtigt? Ja, så, så han, han laver han er en fucking, Mr. Minute øh, hele bar. Altså, ja. Han er den originale Mr. Minute. <laughs> ja, altså, de der butikker, jeg forstår, de er i alle store centre. Jeg har ja. aldrig set nogen gå derind. Jeg har en fornemmelse af, at det, måske er de er født sådan. Ja. Du, du ved, ja. <laughs> altså ligesom, at der i nulleren skulle være en barasso. <laughs> så, så det, den, den, har aldrig rigtig, ikke rigtig andet. bare, den er bare materialiseret sig. Ja, som som grumsted plads nummer 12 i Harry Potter, så lige på, så er der bare en Mr. Mendes. <laughs> så flytter to butikker, HM og øh, og Søstern de, søsterne, Græne, de, de flytter skildret skildret sig lidt og ud. Så sidder en halsskallet 60-årig mand der skal til at sælge lyserøde nøgler. <laughs> ja, også fordi sådan, altså jeg, jeg tror det er sådan en en form for kanariefugl, ja, ja, ja. Øh, i forhold til, til, til hvordan det går med det her shoppingcenter. Præcis. Fordi hvis hele barnet lukker så, så, er det fucked på så, et helt andet så, plan. Så, er det fucked. Altså, så, ja, ja, ja. så kan du lige så godt, uh, så lige så godt lukke hele lortet, ikke? Men uh, jeg har aldrig fattet det. Men, uh, men det lyder som to forskellige butikker, der er sat sammen. Altså, du, kan, du, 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 du kan købe hvad? skosål og nøgler. Ja, jamen, det er sådan lidt ligesom strip-fitness. Ja, du kunne lige... Så tænker, at du har bare sat to fede ting sammen. Ja, det er jo lige så godt, at en dyrhandlet også solgte solbriller. Altså, <laughs> Og oh, det er fedt det er gør... bare fordi Du har de bedste modeller i byen Jeg <laughs> sidder bare en med King af shades Jeg skal have dem der <laughs> Fuck hvor skal jeg have dem der mand Ja yeah. Okay det var måske mere Den der mohawk Han rende rundt med <laughs> Jeg synes den var fed Jeg er slet ikke makaka nok <laughs> Men øh, det er altså det, som han begynder at tjene penge på, ja, mens han opbygger sin egen produktion. Det lugter af. lidt af, at han tjener meget lidt penge på én ting, og så altså har han fundet ud af mange begge små. Ja, ja, det tror Men, jeg også. Altså, hvad har folk, der har sko? Hvad ja. de også brug for? Han, nøgler? Han begynder ah. også at køre dynamiske reklamer for at tjene noget ekstra. Ja, ja præcis. Men øh, det lykkedes ham faktisk at få overtalt en gut, der hedder Carl Sæk, som er en øh, meget respekteret skummer, og sandsynligvis også god til at lave nøgler gå ud fra. Øh, ja, han får ham til overtalt til at komme og arbejde for ham og hjælpe med at udvikle de første par sko i hans værksted, og ligesom også læg ham lidt op i, hvordan man laver sko fra, fra bunden af. Prøv at se. Jeg har lavet en sko her, der også er et nøglebund. <laughs> nej, nej, nu laver vi bare sko-tingen. Du skal ikke blande tingene sammen. <laughs> jo, men der, den har også solbriller på. Nej, stop! stop. Hold op med at lave sådan en one man band ting, hvor det hele det kan det har samme. En, har du lavet en, en kakadu? <laughs> ja, Samtidig så øh, går Rudi efter krigen her med ja. At om at blive politimand, og han kommer faktisk også ind på politiskolen og gennemfører øh, uddannelsen. Men øh, på det her tidspunkt i Weimar-republiken, der er politiet så voldsomt underbemandet, at de slet ikke kan følge med i den mængde af vold og kriminalitet, der opstod som følge af den her krisetid. Jamen, den har jeg set. Det er politiskolen 2. Ja. ja. ja det med, jeg tror, Rudi er ham der, der kan lave alle de der lyde. Jeg kan ikke. Jeg vil ikke engang forsøge. Nej, <laughs> Men øh, på grund af de her krisetider, og at politiet er spændt så hårdt for så beslutter Rudi sig faktisk for, i stedet for lige at sætte den der politikarriere lidt på pause, og så søge job på sin bror i stedet for at søge ind i politistyrken. Uh, og det er en givelig mening, det skal være en midlertidig ting, du ved. Han kan hjælpe sin bror med at få sin virksomhed op at køre, og så Selvfølgelig. når tiden er mere fredelig, så kan man blive politibetjent. Okay, når den slags betjent. Ja, jeg synes, det er en komisk en politibetjent, der kunne vil være betjent, når der ikke rigtig er noget at lave. Og bare det der med, at du har overlevet, du ved, tre år i skyttegravene med, altså med sindhedsgas og pisser Og, lort, og så ja. så, jeg skal hjem, jeg skal passe på. Serve and protect. Ja. Yeah. Ej, er der, er der også folk herhjemme, der gør træls yeah. ting. Nej, så gider ikke jeg. så meget serve and protect. Så vil jeg faktisk... Ja, det er mest mig, jeg gerne vil beskytte, faktisk. <laughs> ja, også fordi sådan, så vil han vende tilbage, når det er sådan er lidt for lagt i den dag Batman, han har <laughs> gået ned, ikke? Var det er sådan, så der er ikke flere forbrydere, og så rejser han sig op fra sofaen sådan, de er sejt, de siger! Så får de faktisk... <laughs> <laughs> Åh, oh, hvor er det dumt, Men, Nå, øh, han, høj, når altså igen, øh, altså, all power to, man må gøre, hvad fanden han har lyst til. Ja, ja. Men, men, ja. Han når aldrig at gøre tjeneste i politistyrken. Når, virkelig. For i så vidt, jeg kan læse mig til, så er Rudi færdig på politiskolen i juni 1923, og han går ind i Addis firma den 1. juli. Nå. Øh, så det er direkte fra akademiet og så over på skofabrikken. <laughs> men jeg ved ikke, hvorfor det lyder som en måde, altså børnearbejder bliver uddannet på. Ja, <laughs> direkte fra 3. klasse. <laughs> så, Sidste uge fabrikke. Ja, præcis. Ja. Øhm, og han hjælper ligesom sin lillebror i gang med at også få styr på de sidste detaljer til, han ligesom kan producere sko også i, i, i større skala i det her lokale. Det er den helt forkerte sætning Kom efter, at vi har lavet en børnearbejder-joke. <laughs> han lærer sin lillebror, at han skal gøre sådan og sådan. Det er fucked. Jeg vil gerne trække tilbage. Det var lidt, det var lidt voldsomt. For helvede. Men øh, blandt andet så sørger brødrene her for at få installeret en manuel generator, der kan lave noget strøm. Ja. Øh, så simpelthen en generator med håndsving på. Øh, så du kan lige en lirakastmand og stridthår samtidig, tænker jeg, jeg ikke. Men øh, præcis et år senere, den 1. juli 1924, der registrerer brødrene så virksomheden under navnet Gebryder Dassler Sportschuhfabrik Hersegen øh, Naurach. Altså simpelthen Dassler brødrene sportsko fabrik. Ja tak, øh, det fandt mig også godt. Den blev også senere forkortet til bare at Geda. GEDA. For Gebrutter Darsler. Øh, Dassler, ikke? Ja tak. Da Rudi han går ind i virksomheden, der har de også allerede været i gang yes, med den her hele bane noget tid. Han har, ja, han har bygget, altså fået en masse tanker, fået smidt et moodboard op af kommende modeller og alt sådan noget. Ja, fedt, ja. noget ja. Uh, han har løbende gået og ja, udviklet nogle sko, uh, som han har lavet i hånden. Han har ligesom ikke haft mulighederne for at opskalere sin produktion som nej, rigtigt, nej, ja. øh, til den egentlig kan fungere. som Plus fungerigt. han skal også lige finde ud af, hvad der er fedt. Altså, hvad ja. skal folket have? Ja, og det der egentlig har gjort det rigtig svært for Adi at få produktionen for alvor op at køre, det øh, kommer igen tilbage til tiderne i, øh, i ja, Weimar-republiken. Jeg, jeg skulle forestille mig, at det kunne være svært at få fat i materialer. Åh, ja. Lige en my, ikke? Ja. Ja. Øh, ikke bare i Tyskland, men faktisk i hele Europa, fordi der er kæmpe mangel på læder. Fordi læder, det kræver jo ligesom, at kvægeproduktionen er kommet op i fuld gear igen. Ja. Øh, og krigen har bare krævet store mængder af læder Så det vil sige at alle de læder Der ligesom er kommet ud af i Ja, det er blevet lavet til alt muligt fedt Ja, ja øh... Så jeg tænker egentlig også At inden krigen Der må Rudi Som lædersælger Har haft rimelig nemt Ved kold canvas egentlig Du ved Han må bare have ringet Og været sådan har jeg læder, sælger jeg ringer ind fra. Nå, du, hvor mange vil du købe? Okay, okay hold da kæft. Altså. Ja, jeg har læder. Du skal <laughs> bare med den. Ja, men øh, så der er ikke så meget læder i omløb her i starten af, af 20'erne. Nej. Så det som Adi han har gjort indtil nu, det er, at han har taget cyklen ud på landet, og så har han simpelthen gået på skattejagt i vejkanterne og på markerne, for at finde gammelt krigsmateriel. Altså simpelthen oh. hjelme og handsker og tasker, som er blevet tabt eller efterladt af soldater men som alle sammen jo er, er læder. Er, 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 rigtig godt stærkt læder, ikke? Han samler også falskærm ind, øh, hvor han så kan genbruge silken til at lave for til verdens mest lydløse sko, ja, tænker jeg. Ninja sneaks. <laughs> Fuck, den skal jeg bede om. Den er både hurtig og stille. Derudover så indkøber han også partier ind af alle mulige andre materialer, som han prøver at eksperimentere med og se, om han kan bruge til noget. Ja, som erstatning. Jamen, han forsøger sig blandt andet med at lave sko af hejhud og kængurulæder. Jo, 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 dem har jeg set. Yeah. Jeg følger jo sådan en uh, dude på, uh, det har jeg gjort i mange år, en fyr der hedder The Shoe Surgeon. Yeah. Altså ja. Yeah. Og han laver jo uh, altså simpelthen uh, dekonstruerede, uh, klassiske silhuetter, det vil sige, at du kan få en Jordan 1-model, mm. og så laver han i pythonskin, for eksempel. Eller okay. kængurulader, eller hvad fuck du har lyst til. Fedt. Og så en gang imellem, så laver han en, en, en sko af alle scraps, så alle små rester, han har, så laver han sådan en, en Frankenshue. Okay. Og den er... Der altså, er det var, en patchwork-sko. En patchwork-sko. Patchwork jeg, jeg synes bare, at 2.000 dollars er for meget. Så jeg har ikke gjort det, men jeg har så meget lyst. Ja. Men, men øh, nu men... kommer der dynamiske reklamer. <laughs> <laughs> men øh, jeg tænker også lidt... Altså, nu laver han det her, hej og sådan noget. Altså, jeg tænker, nu, han vil gerne prøve at udvikle specialiserede... Øh, øh, sportsko, altså det må være til svømmer og kengurladere, det må være til bokser, tænker <laughs> jeg så altså, eller højdespringere, ja eller højdespringere, ja, højde det er sådan en Ja, præcis. Men øh, på den måde har han ligesom kunne skaffe sine materialer til at så prøve at begynde at eksperimentere med at lave en mindre øh, produktion. Selvfølgelig. Men øh, noget andet der har holdt Eddie tilbage, det er at strømmen også er sådan et shaky i Tyskland på det her tidspunkt. Det er derfor han har den der ligger med strøm i. Ja, det er den har han jo så fået for ligesom at løse det her problem. Ja. Øh, det er alt der ikke er to håndsving, så går en cykel på den. Nå, <laughs> det kommer vi til dem det. <laughs> det er hurtigere, at ja. men det skyldes jo både også, at du ved generelt set at Strømteknologien ikke er så... Altså, øh, ja, ja. Så der er at ikke kabler alle steder, jo. Men øh, også i Tyskland har de ligesom andre ting at tænke på på det her tidspunkt og også. Ja, men, en strøm. Ja. Igen, brød er meget højt på listen. Ja, og det har gjort, at de ikke rigtig har kunne købe nogle maskiner, der kan gøre produktionen nemmere for ham. Nej, men så kigger han ned på sin hænder og siger, jeg har sgu to maskiner lige her, mand! <laughs> ja, og det bliver jo lidt nemmere, når han så får den her generator. Men øh, selvom han ikke har haft elektricitet på fabrikken, så... <laughs> før Rudi han kommer ind i virksomheden, så har Adi ikke lavet sig at slå ud af det. Øh, han har nemlig haft produktionsmaskiner alligevel. Oh, nej. Bland ja. Blandt andet så har han haft en maskine, der ligesom kan fræse læder, så det bliver, så det bliver blødt. Ja. Øh, og nu var han ligesom ikke kunne sætte den i stikkontakten, som man ellers ville gøre, så har han simpelthen gået MacGyver på den. Oh, nej. Så han har taget nogle læderbælter og ligesom sat sammen. Dem har han så ført fra den her maskine, og så rundt om hjulet på sin cykel. Ja, selvfølgelig. <laughs> og så sætter han så sin cykel op i sådan en holder, så du ved, den bliver sådan ja, sådan, ja, det er ligesom sådan en peloton -bike. Ja, det er sådan en spændingscykel. Og så hører han så en ung dreng, der hedder Josef. Det er bare juler og juler og juler. Og så er han kan fræse allé, det der Ja, så der skal fræses, så der kan fræses, kan man sige. Så du vil gerne vinde Tour de France, siger du? Ja. Prøv lige at sætte dig op på den her gang. Vi ja. tager 2500 af de skarpe på ja. den der. Prøv de Det var det var faktisk mega hårdt. Ja, det er blevet til ren leder. Du får, altså, stå for ud i sport. <laughs> ja, han, er, han, er, han er, han er jo ansat til cykel hele dagen for at drive den her maskine. Fuck, det yes. er Manuel borbiol. Det er fandme også længe. <laughs> ja. Der ligger jo sådan en legendarisk klip på YouTube af en tysk, jeg tror det er en tysk temporytter, der skal prøve at opretholde kadencen mm. i så lang tid, at han kan riste et stykke toast. Altså, hvor de så har de sendt til, og så skal han ellers bare holde. Ja. Jeg tror, det er 400 watt i den tid, det tager restet et stykke toast. Og det er... Det lykkes. Ja. Ikke, jeg ja, spoiler. Men det er jo... Altså, han har jo lov på størrelse med os. Ja. Men her skal han heldigvis ikke drive batteri. Han skal jo bare drive et eller andet hjul, der, ja, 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 ja. Der, der, skal køre, ikke? Selvfølgelig. Øh, det bliver så selvfølgelig også noget nemmere, når de får den her generator og kan sætte strøm til lortet i stedet for. Der er noget, fedt i, at du er fedt lidt blevet... Altså, at du er blevet gjort obsolete af et... Altså et Strømstik. Nå, så går ud for praktikanten, han skal stå og dreje for det der, i stedet for, du ved, så nu går han fra de sygeste leg days, det er bare at have kæmpe <laughs> så han ender med bare at komme ud af ordentligt i jern, ham der. <laughs> Men øh, med Rudi inde i virksomheden, så kan de altså fra alvor kaste over visionen om at lave sportsko til enhver disciplin. Og et af de første samarbejder, de laver, det er med... Hvis ikke det er sko til Josef, så er det bare ikke fair. <laughs> Nej, cykelsko, det er langt, <laughs> Han sidder bare, hans fødder er kun væbler. Altså, det ligner den der, den der sol der fra Jordan Harris. Ja. Hun tænker, at det, når der er en luftboble i, nej, det er faktisk bare ja. en stor ja. væbel. han har fået ondt i benene. Ja, Fanden det er mere af ja. Nej, det er, det, de, de, det er, det ikke. Nej. <laughs> nej. Fuck det. Øh, nej. Er, det er faktisk noget, der, jeg tænker, der vil gøre det endnu sværere at cykle, faktisk. Nå. Fordi at, ø, samarbejdet, det med en ven af familien, det er med ham her, Fritz Seelein, hans barndomsven. Som, øh, som er smed. Ja. Og øh, de laver en aftale om, at øh, han skal levere pigge, som de kan bruge til at lave piksko med. Og oh, så det er sko ja, altså... Eller nogle virkelig hissige fodboldstøvler. Ja, ja. De skal faktisk, øh, de bruger det faktisk til at lancere deres første fodboldstøv, som de lancerer i, i, okay, i 1925, året efter. Jamen, det er dem, der gør, at du, du, vinder, du vinder alle taklinger. Ja. Til gengæld rødt kort med det samme. Ja, fordi de lancerer to sko, efter de har fået de her pike øh, i 1925. Den ene, det er en fodboldstøvle, og den anden, det er en løbesko til baneløb. Begge de lavet af som er gjort ekstra bøjeligt og blødt. Ved det bare, der er jo er blevet julet. Det er blevet tævet, ja. ja øh, man har behandlet det lidt flere gange, men normalt vi gøre, så det var ekstra... Øh, det, er ekstra, ekstra smidigt og ekstra lækkert. Ja. ja, og så er der en indersål af krom, og så en ydersål af... Af hvad? Af krom. Åh, fuck, det er fedt. <laughs> det er virkelig notus med energi, det der. Ja, ja. Og så er der ligesom en, yder, en sol ud over det, at det, der hedder vagtelæder. Der er sådan en særlig form for ja. kvæleder, som jeg forstår. Ja. Øh, og den eneste rigtige forskel på de her to sko, det er så, fodboldstøvnen har jernpigge under hele solen, og løbeskoen har kun på, på forenden. Okay. Øh, men de er begge to designet til sprint, og har begge to en hæl, som ligesom er hævet 60 mm over forfoden, det der hedder pitchen, ja. er, er, 60 mm, for simpelthen at se, give et bedre udgangspunkt. 60 mm, 6 cm. <clears throat> Ja, ja, det, det er ordentligt, ja. ordentligt hæl, du har på. Ja, ja. Det er sådan rigtig, hvad fanden er det, det er sådan en Putin-hæl. Ja, ja, det var det, det var sådan et stykke. <laughs> det ja. mener. Men, øh, men det er simpelthen for at give et bedre udgangspunkt for at kunne sætte i løb. Ja, ja, ja. Til gengæld så synes jeg, at der er noget sjovt over en fodboldspiller, der så når han ikke er i løb, skal nærmest gå, som om han har stiletter så, på. skal sige. Altså, så, så stiletløb er faktisk det or originale ja. sprint. Nej, jeg tror faktisk kun det er sprinterskoene, der har det, det her pitch. Jo, oh, oh, øh, oh, det jo. Det er stadigvæk. Det Ja. Men uh, Adi, han har selv prøvetestet alle prototyperne, ved at løbe frem og tilbage på gaden ude foran fabrikken også. Okay, de er testet in the streets. Ja, og herfra, der går det sgu ret stærkt, fordi i 1927... Ja, han har jo der kan de, uh, Ja, han har, han har aldrig <laughs> taget med. Uh, I 1927, der kan de rykke ud af morens lokaler, og ud i en lille fabrikshal, og det er her, der virkelig kommer gang i interessen for brødrenes sko. En af de første, der viser interesse for produktet, det er en gut, der hedder Josef Walzer der er tidligere atlet og blandt andet deltro i, VOl i 1912. Det her katastrofale OL, vi også har lavet et afsnit om på et tidspunkt. Det var ikke 1904? Og det var i 1904, ja. ja men de er alle sammen træls. De alle sammen det, det, det er rigtigt, det var i 1904. Ja, det er fordi alle OL, de er alle de første, også efter rebootet. Ja, det er røv De har ikke rigtig fundet ud af, hvordan man organiserer det, plus alt så narko for helvede. Altså, det ja, ja. Men øh, på det her tidspunkt, der er ham her, Josef Walser, han er altså blevet landstræner for de tyske atleter frem mod OL i 1928, som afholdes i øh, Amsterdam. Og han har ligesom fået nys om, at der er nogen i Herzogenaurach, øh, der forsøger at udvikle speciallavede sko til atleter. Og derfor så lægger han vejen forbi byen, for at ligesom se, hvad de her brødre, de går og fifler med ud ja, i Og han er han er meget ja, imponeret. Han er, det er jo om det. Fordi en af de her historier lyder, at ham her Josef han møder op, og er lidt sådan, okay, jamen, jamen, det er en god idé, men har fået taget nogen nævneværdig effekt på præstationen. Og så øh, er brødrene angivelig sådan, ved du hvad, hvorfor prøver du ikke lige et par på, og så løber der en tur? Og så skulle Walter angiveligt have løbet 800 meter, som var hans, ja, distance. hans distance. Og så har jeg kigget på sit ur og været lidt sådan, det er ikke rigtigt, det her. Det var satens. Han har slået sin egen rekord, Ja, fordi han, han, er en gammel mand på det her tidspunkt. Han er 34-44 år gammel. Men ifølge historien, så skulle han på de her 800 meter alligevel have noget tæt på at slå sin personlige rekord, som han jo altså satte, da han var midt i 20'erne. Ja. Ja. Jamen igen, der er jo en grund til, at, at atleter i dag, altså der er jo den her legendariske moderne sko, Nike Vaporfly, som er sådan en, en sko, hvor der mm. er meget, meget høj sol, og så ligger der noget, med, der ligger noget metal ind i midten. Det er, højst det er krom. Er det, det, krum, krum, det, er krom, det, er, det er der, der nøglen ligger. Præcis. Men den er jo, altså, der er jo flere atleter, som er sådan, det, det er simpelthen snyd, det her. Fordi ja. du kan vinde altså, flere minutter på en, på en, altså, på en -time, mm. ved at tage de sko på. Altså, så, så den er sgu god nok, det giver mening. Ja, ja. Ja. Øh, man kan også sige, at han er jo så tæt på at slå sin personrekord, som man kan komme, når man løber på en random grusvej og måler den med sit lommeur, ikke? Men altså... Jeg skulle også lige sige, altså, hvordan fuck er det, han måler præcis der? Ja. Han har lommeuret i lommen, løber 800 meter, tager uret ud. Ja, der er ikke nogen room for error der. Det er bare en til en. Ja, det, ja, det er, scientific. Ja, præcis. Ja, det er klart. Men øh, i hvert fald, så, øh, så øh, ved ja. man, at han får demonstreret de her løbesko, er meget, meget over på Jeg synes, det er fedt. Over. Og øh, samtidig, så har han også en, ligesom en liste over ting, som han mener kan forbedres til at lave en endnu bedre sko. Ja. Så de ender med at indlede et samarbejde med samarbejdet med ham her, Josef Walter. Altså med det tyske track team. og ja. Ja. hvor han er også lidt konsulent og hjælper med at udvikle skoen og samtidig så kan han også fungere som bindeled mellem Rudi og Atti og så de tyske atleter der skal til. Der ja, så til han, OL. Kan, han kan være med til at sælge den ind. Ja, og allerede i 1928 der lykkedes det Adi og Rudi at få placeret nogle gættersko på fødderne af nogle af de tyske atleter ved OL. og de kommer virkelig til sin ret. Ja. De her sko. Øhm, blandt andet så er der en, der hedder Lina Ratke der blev verdens første kvindelige OL vinder i 800 meter løb. Øhm, der har, hun ryger et par. Hun har de her sko på fra, yeah. fra, fra Getter, øh, som Adi og Rudi har, har udviklet, da hun vinder guld her i 1928. Getter. More like Getter Metal, Nej, <laughs> <laughs> Undskyld. No more like Getaway really fast. <laughs> <laughs> øhm. Ved OL i 1932, der er der også en af løberne på 100 meter distancen, der vinder tysk bronze, iført et par af brødrene sko. Så de kan noget. Nej, det er pis godt, det der. Her altså, det er jo, altså det, vi snakker, det er, jo, det er, jo altså, tre billeder fra at være en reklame i alle lufthavne. Ja, ja. Jamen, det kommer vi også til, hvor deres reklamer, de stammer fra. Ja. Men, øh, men det, altså, de gør i hvert fald mærke, at forskel, de her, ja. de her sko. Ikke? De understøtter vristen, de sikrer, at du ikke skrider, og så reducerer de mængden af stød, som du tager ind, når du løber. Så det, de gør alt det, det moderne løbesko også skal gøre i dag. Ikke? det har også meget med teknik at gøre. Jeg løber for eksempel på den måde, jeg altid, lige, altså altid stamper med hælen meget hårdt, hver gang jeg lander. Mm. Det er meget vigtigt, at du altid lander på hele jamen, foden. Det gør jeg også, fordi jeg har en enormt høj vrist. Jeg har sådan det modsatte af platfodet. Jeg er sådan <laughs> høj, plukfodet. Jeg høj, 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 <laughs> højfodet. højfodet, ja. ja. Så jeg, er sådan nogle, jeg, jeg lander rigtig meget på hælen, så jeg har jo fået sådan nogle sko, der netop gør, at jamen, så absorberer den sindssygt meget stød på hælen. Jamen, jeg, jeg, jeg kører jo helt uden. Du kører helt, ude. ja, ja, ja. helt uden sko, eller hvad? Nej, nej, ja, og så, bare, og så bare loshælen i. Det er derfor, ja. jeg ikke løber så meget længere. <laughs> det er fordi, at du ved, altså, jeg har otte diskus på laps oven på hinanden. Ja, men det er efter alt det isbak, du har gået til. Jeg den. fandt faktisk, der, videoen, der kom jo sådan en highlight-video her for ikke så længe siden, ja. jeg, hvor man kan se mig i baggrunden. Nå. Iført uh, Toga. Så det var et godt år. Ja. Her i 1930'erne, der er det også et godt år for brødrene. De mm. er godt på vej til at blive en stor afgørende spiller på atletikmarkedet. Og de begynder så småt at forberede sig på, at OL kommer til Berlin i 1936. Ah ja. Fordi det vil jo være det ultimative udstillingsvindue for dem og deres sko. Øh, fordi det er jo i Tyskland. Det er jo på deres hjemmebane. Ja, ja, ja. Og i Tyskland der er der også generelt en stigende interesse for sport og atletik. Ja, jeg skulle lige sige, at der sidder en makker. Ja. Han er fucking tosset med sport. Ja, Jamen, han er både Morten og Peter i en. <laughs> det er han, øh. virkelig. Ja, for det skyldes ikke så meget brødrenes sko, med mere det faktum, at der er sådan en og surmuler med emogarn og snotstrib, der bliver tysk kansler i 1933, <laughs> ikke? sikkert. Øh, fordi hos Hitler og nazisterne, der fylder sport og atletik bare altså, virkelig meget. Er det meget noget med at se nogle ejerske mænd, der konkurrerer ja. og vinder? Ja, fordi det er en form, det er en måde, du kan disciplinere på. Det er en, du kan bruge det som et politisk middel, du kan bruge det som et propagandamiddel. Sport og atletik er bare enormt vigtigt for. Det er for også en men. god måde at vinde over nogen, uden at skulle til at slå dem helt ihjel. Ja, også især i de tidlige år, ja. hvor du gerne ligesom vil vise, hvor, hvor, hvor overlegen det er. Øh, ja, og også det der med, hvor indbydende man er for det internationale samfund. Fordi på det her tidspunkt var sport jo også sådan noget, man mødes om. Ja. Så det var en god måde at vise det der overlegenhed, uden at være en dæk. Ja, det er det. Eller være en kæmpe dæk, uden at være det. Ja. ja, og der er, altså ikke, der er ikke noget, som nazisterne de elsker mere end diskuskast og spydkast og baneløb og sådan noget. Alle de her gode gamle olympiske discipliner, det er ja. noget, man virkelig forsøger at bruge som et middel til at skabe den her idé om, at den ariske race er altså overlegen. I ikke? Best, ikke? Og Hitler, han går jo også forbereder sig lidt på, at OL kommer til Berlin i 36. Det skal fandme være der, hvor Sætten den er, skal rases. Overlegenhed, det skal bare slås fast med syv tommer søm, ikke? De samme ja. søm, som de sætter under skoen. Uh, nu skal alle andre rase, de skal bare have baghjul nede i turen, ikke? Øh, de det ja, skal have så meget tæv, at man ikke længere kan tillade sig at bruge ordet race. Om. <laughs> oh, oh. wow, den var du glad ved. Ja. <laughs> den er også god. Hold da kæft. Ja. ja det er bare Altså, lige på løbsdelen, der er det jo pisseærveligt. Ja, det er jo skide irriterende. Ja. For der kommer jo... Jamen, det kommer vi til. Der kommer jo fandme raket der, ikke? Det kommer altså, vi til. Ja, ja, præcis. Fordi Dassler-brøderne øjner jo en unik mulighed for at få noget politisk støtte her, og også tjene en, en god profit. Ja, ja, altså, put nu noget tusk på fødderne, ja. som man siger. Så øh, den 1. maj 1933, tre måneder efter Hitler, han er kommet til magten, der øh, melder Adi og Rudi sig ind i nazistpartiet sammen mm. med deres storebror, for lige at støtte op. sig lidt ind og sådan noget, ikke? Ja, det er altid godt. Ja. Det, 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 kommer ikke til at se dumt ud senere. Nej, det kommer ikke. Nej, det kommer det ikke til. <laughs> at, hvad, skulle det? Altså skulle vi? Fuck hvor det. Nej, det irriterende. Og øh, så melder Addis sig også med det samme til at blive træner for Hitlerjugens atletikhold. Øh, wow. Måske til dels, fordi det er på det her tidspunkt den eneste måde, du rigtig kan engagere dig i, at det tick, fordi nazisterne ligesom begynder at lægge beslag på, på det hele. It's uh, team sport. <laughs> <laughs> Men også fordi han ser det som en mulighed for at blive enig leverandør og sports sportstøj og sportssko til Hitler-juben. <laughs> ja, de kan meget godt lide en leverandør. Ja. ja, og det er lidt uvist hvor meget Rudi og Adi egentlig sådan, er med i nazistpartiet, fordi de er nazister, og hvor meget de er med, fordi de øjner en god forretningsmulighed. <laughs> ja, okay. Men øh, det, det er også det, man skal huske på det her tidspunkt, ikke? Altså i de meget tidlige faser af nazipartiet, der... der er jo lang tid inden endløsning og planer om verdensherredømme og sådan noget. På ja, det ja, for nogen i hvert fald. Ja. Og på det her tidspunkt, der er Hitler og Nazi-partiet, de jo valgt ind på, at de ønsker at genrejse Tyskland. Jo, er, de, er, de valgt ind? Ja, de, de er, han sidder der i hvert fald nu. <laughs> øh, og så kan man jo så godt få det bedste ud af det. <laughs> men, øh, men de her år, altså, som folk har været igennem i kølvandet på 1. verdenskrig og forhånd under Weimar-republiken, altså, så er der jo mange, der også men ellers under Hitlers faner egentlig ikke. Måske fordi de hader jøder. Men fordi de bare noget. godt kan lide opture i Tyskland. Ja. Fordi de gerne bare vil give noget genrejsning. De ikke? har også mærket, hvordan det føles, da det ikke gik så godt. Ja, det er det. Og så snakker han også sådan noget med raser, men det er nok ikke så vigtigt. Nej, nej. Det er sikkert ikke for shadowing eller noget. Nej, nej klart. Men, så det er svært at sige, hvor nazi-nazi de egentlig var. Det er godt lige, det er, sådan, det er lidt ligesom GFP eller kulturkristen. Ja, så er der sådan for sjov nazi. Ja, ja. Er det næsten nazi. Næsten nazi, det er også det er Men øh, man ved i hvert fald, at Adi, i hvert fald ifølge ham selv, øh, holder sig til at være træner i sportsklubberne og ikke rigtig engagerer sig i det politiske. Okay. Og flere kilder beskriver også, at Rudi angiveligt skulle have været den mere politisk engagerede af de to. Og at Rudi faktisk... Øh, havde en tro og tillid til Hitler, øh, også længe efter at krigen, den er brudt ud. Man skal også huske på, altså han var jo også en vild taler, ikke? Altså, altså, nu har jeg jo, man ved jo ikke, om det var rigtigt. Nej, men nej. det der med, at, at, at altså, på alt det videomateriale, der er, der virker han til at være rigtig godt til crowd. Ja, ja, ja men han har syg crowd control. Ja, det, jo, men det hjælper også på det, når alle dine vagter de har våben. Nå ja, ja. Altså. jamen han bor mig ikke en eneste gang. Øh, det var kun rejstagen. Han troede <laughs> det kun ud. med det. Ja, det var kun putsen. Øh, ja. Men øh, <laughs> okay. men øh, samtidig så har man, øh, man også fundet et brev som er udvekslet mellem de her to brødre, da de sad i bestyrelsen for det, der hedder det nationalsocialistiske automobilkorps. Øh, okay. Ja. Under krigen, hvor de begge. En <laughs> ja, taxi ja, ja. <laughs> En form for Uber. Eller Uber. <laughs> uh. Men i det her brev, der er de begge to meget heil-hitleragtige. Øh, primært ved de begge to underskrive deres brev med heil-hitler. Øh, ja. Det synes jeg er meget heil-hitleragtigt. Det er super ja, ja. det er det faktisk. Så det er altså ikke til at sige med sikkerhed, men i hvert fald så ender Eddie og Rudi med at have et meget tæt samarbejde med nazisterne. Ja. Og det starter altså særligt ved OL i 36, hvor brødrene håber på, at de kan markere sig internationalt og bryde lidt ud af det tyske marked. Nå, okay, nå. Ja, det er jo ikke så godt. Ja, men det. Og de bliver sådan lidt en form for sponsor vil have her OL ja. gennem nazi Ikke sådan officiel sponsor eller leverandør, men det ender med at være dem, som mange går til. Øh, Når man skal have et par kiks. Ja, og så bliver de også leverandører til alle de tyske atleter. Ja. Yeah. Øh, og Hitler og nazisterne, de er jo interesserede i de tyske atleter. De, altså, de skal have de bedste forudsætninger for at bevise den ariske race sportslige overlegenhed. Ikke? Så selvfølgelig, jamen, så er de jo sørget for, at der er gættersko til, til alle, da flammen den bliver, bliver, tændt i Berlin. Og de her olympiske lege, de ender også med at overbevise en eller anden form, altså, de udstiller en eller anden form for overlegenhed, kan man vist godt sige. Det er nok ikke lige den Hitler, han gerne vil have. Nej, med. fordi... Ja, men det er en overlegenhed, der måske ikke er så ringe for dassler brødrene, alligevel. Okay. Fordi Nazi-Tyskland ender med at være dem, der vinder allerflest guldmedaljer. Ja, 38 ja. vinder de. Det skal man som regel, faktisk. Ved det her OL. Ja. Jamen, det, det, det tror jeg faktisk, at, sådan, at ved sommer-OL, der er det sådan meget en tradition. Dem, der har den, de, de det, vinder mange. Det tror jeg også, ja. Alligevel så er Hitler ikke tilfreds med de her 38 guldmedaljer, fordi det, de vinder i, det er sådan noget som kuglestød og boksning og ridesport, og sådan noget lort. <laughs> der er jo dem, som gælder. Og så Fucking er det... curling. Ja. altså. <laughs> øh. fordi det er jo atletikken og løb og spring og sådan noget, det er jo det, der er det vigtigste. Det er jo der, man virkelig, det er, at det er kroppen mod krop, og det er der, du virkelig kan bevise, at din, din race, min race kan smadre din race. Ja, og for så er der selvfølgelig også lige 49ers ja. Har det tilfældigvis noget at gøre med, at jeg ved, at et af vores øh, aspirerende ol Contenters i 49 Niners og Læs, han lytter til podcasten. Nej. Nej, det tror jeg også, Hitler vil synes for lort. <laughs> Jamen, de er også dårlige på vandet. <laughs> ja. Det er mere sådan form for så, U-49. Ja. Altså ubåds noget, det, det kan han godt lide. Ja. Ja. Og ikke Y for Uber. <laughs> ja, præcis. Men øh, ja, man kan sige, at atletikken er så til gengæld også den, den eneste sport. Det er den eneste sport, der betyder noget for Hitler. Det er også den eneste sport, hvor de altså, får tæsk. Vi okay. ser en rigtig irriterende type, nemlig Jesse Owens. <laughs> ja, og han er fucking god ja, Han vinder fire guldmedaljer yep. i 100-meter-løb, længdespring, 200-meter-løb, øh, fire gange 100-meter-løb. Nå, okay, så det er... Okay. Og øh, det er da irriterende, når man lige skal vise, for fucking god og yberagtig, men er ja, altså som sådan en blegfed tysker, og så kommer der lige en og overhaler indenom, ikke? Ja, han også, tager også, han slår også i den der Stolzberger-pølse ja, ud af hånden på dig. også fordi Jesse Owens, han er jo sort. job. Ja. ja, præcis. <laughs> Så det, det, er jo helt skidt. Ja, men han er fandme også god. Ja, og det er så pinligt for Hitler. Helt han er en pisse sur på... De, ja, så han Jesse skal sidde der og glo ja, på det. Ja, den sorte ikke? Altså, <laughs> øh, der kommer der og beviser, at tyskerne bare overhovedet ikke er særlig ybermænds. Det er da skide træls, ikke? Ja, jo, jo. Så, selvom fyre Adolf, han er sur, så er der en anden Adolf, der er glad. Fordi at øh, for Dassler-brødrene, der kan Jesse Owens sejr, det kan ikke blive bedre. Hvad, har han, Hvad har han på? Jesse Owens, han har nemlig haft et par af sko på. Ej. Da han vandt alle de her fire discipliner. Der ser jeg bare lige nu hurtigt, det er ikke særlig næsejagtet. Nej. Det er virkelig ikke særlig og ja. at sådan være sådan, okay, token black guy, perfekt mand. <laughs> <laughs> vi skal have et diverse cast. <laughs> <laughs> What the fuck? <laughs> okay, okay. Ja, ja, det er meget sådan, vi går op i diversity. Jo, jo, men ikke i Tyskland, Nå, altså, men ved OL. Altså, ja. vi, har jo, vi har jo vores, du ved vores pølsehorn 11 måneder af året, men de er også tilfældigvis regnbogpølsehorn <laughs> i lige den her uge. <laughs> ja. jeg, nævner ikke nogen navne. Nej, men det var rent tilfældigt, <laughs> ja, det lige tilfældig. var den uge. Helt ja. tilfældigt. Men øh, det, at Jesse Owens han bliver set med de her sko på, det betyder, at nu lykkes det dem først at markere sig internationalt, ja, ja. selvfølgelig så stiger der selv eksplosivt. Ikke så meget på grund af Hitlers atleter, men på grund af Jesse Owens, der jo bliver den bedste reklamesøjle, man kan forestille sig. Ja, det er også, altså, det er også en, noget af en pragtpræstation. Ja. Også fordi, at Jesse Owens, han bliver, øh, altså, han bliver fucking populær i alle andre lande end Tyskland, primært fordi han bliver fremhævet som manden, der, du ved, bankede hende. Han tog, slog nazisterne. Ja, ja. Øh, og historien er angiveligt, at det faktisk var planlagt fra Adi Dasslers side. Øh, han har simpelthen spillet på begge heste på en eller anden måde, fordi han vidste jo, at alle de tyske atleter var iført et par af hans sko, øh, ja, ja. når de dystede, og derfor så har, øh. har øh, Rudi og Adi angiveligt selv givet de her sko til Jesse Owens, nok fordi, at de godt ved, at han højst sandsynligt vil vinde. Men, Men det er også for to level the playing field, at sige, altså, ja, ja det her det er den bedste sko. Men øh, de skulle angiveligt have mødtes med Jesse Owens inden OL, øh, og så givet ham de her sko i gave. Øh, fordi på den måde, så uanset hvem der vandt, om det var en tysker, der ja, vandt, ja, ja. eller om det var Jesse Owens, så vidste de, at de iført et par af vores sko. Ja, det er fandme smart. Og øh, man kan faktisk se de her sko ret tydeligt i et foto fra OL 1936, hvor Owens sådan er man har måske set det, var en sådan er fanget i luften midt i længdespringsdisciplinen og ender med at slå sin egen personlige rekord. Ja. Det er sådan øh, taget i profil, og det er sådan et billede, som Adidas senere har skamredet i flere af sine reklamer stort set tiden da. Nej, det er fine brand. <laughs> ja. Det er sjovt nok ikke de tyske atleter, de fremhæver. Hvad fanden er det for noget? <laughs> det er det altså. Meget opportunistisk, er det ikke det? Jo, jeg kan også, jeg, kan, jeg kan hele sige, at på, øh, på, Adidas' hjemmeside, hvis man går derind og så læser deres timeline, fra 1940 til 45 der står der bare, at virksomheden udviklede sig. <laughs> er, det rigtigt? er det rigtigt? Fuck, var det lander lidt, mand. Ja, Hvad er det her? Men ellers så skete der ikke rigtig noget. Nej, hold nu fucking... Det er det samme med Chanel. Ja. Det er hold op med det der. Ja. Altså, åh... Oh, Men øh, det her med Jesse Owens han venner, det bliver jo ligesom det, der får brødernes virksomhed til at blive inter internationalt kendt. Ja, ja, og de modtager pludselig enorme ordre på tennissko og baseballsko og hockeysko, øh, især fra, fra USA. Hockeysko? Ja. Nå, altså, når det, nej, okay. ikke ishockey. Nå, men, det, uh, det jeg far. <laughs> Ej, det hedder skøjter. <laughs> jeg der skal piggene være på en lang række. okay. Ja. Det er også vildt, at de insisterer på, at det skal pigge stadigvæk. Ja. ja. Men uh, de ved det heller ikke nu, men den her association med Jesse Owens, den skal faktisk ende med at blive noget, der bogstaveligt talt redder fabrikkens liv senere hen. Okay. E fordi selvom salget er lige så flyvende som Jesse Owens i, i årene efter øh, OL, så går det jo ikke mere end tre år før Hitler, han beslutter sig for, at Polen den ser lidt for lækker ud, til at han kan... Det kom lige her ja, ja. til at han kan lade den være, ikke? Ja. Øh, og dermed så starter en verdenskrig, og det betyder ligesom også, at der sker ting og sager i den tyske økonomi. Nå, virkelig? Ja, rigtig mange virksomheder bliver nødt til at lukke, øh, fordi fordi ejerne bliver draftet, eller fordi at tyskerne ligesom begynder at insistere på, at de skal producere nogle bestemte Øh, ting. Ja, har, kan jeg få den i, arme i grøn? Ja, alt ja. sådan noget. Og det betyder også, at der øh, kommer et kæmpe stop for alle former for atletik og sport i landet, fordi det er åbenbart ikke en prioritet mere, når man lige pludselig er i krig. Øh, synes, at der, i stedet for at løfte vægt, så løfter man meget tung ja, ja, Og derfor så mister dassler brødrene jo også lige pludselig Nasi-partiet som kunde, fordi de jo ikke, de har aftaget for millioner af sportssko om året. Men øh, det gør de jo ikke rigtig mere nu, hvor der ikke rigtig er nogen, der dyrker sport. Der dyker sport. Nej. Øh, virksomheden bliver ikke sådan inddraget eller beordret til stopproduktion eller noget, men, men alt andet lige så stikker det her sådan en kæppe på den udvikling, som virksomheden var inde i. Men det er også en, en udvikling, der udvikler svær broks over Sidde sådan lidt... Alle dine andre kollegaer i dit erhvervsnetværk, de er blevet draftet og tvunget til at skulle producere, du ved, hjelme og madrationer til, til soldater, og ja. altså alt muligt, du sidder bare, Oh, det er også svært, for det, det går sgu lidt svært med at sælge gummisko for tiden. Nå, gør det det? <laughs> Sneakermarkedet er jo ikke, hvad det har været. Nå, boohoo, var. Yeah. for dig. <laughs> Hold din fucking kæft. I august 1940, der bliver Addie så indkaldt til herren, og han mm. starter i træningen som radiotekniker i december. Men allerede i februar 1941, der bliver han sendt hjem, fordi at øh, naziledelsen mener, at han vil gøre mere gavn ved at stå i spidsen for Gitterfabrikken, for end, øh, end han ja. vil gøre ude på Slagmarken. Og Addy og Rudi, de forsøger sådan at holde produktionen af sportsko oppe, men antallet af ordre falder, måske fordi Europa har andet ting på en fed snicks. Også fordi der er ikke er nogen, der har lyst til at købe tyske sko. Nej, måske der hmm. er nogen i Italien og nogen i Sovjetunionen. Jeg der, lige sige, der er lige et, ja, det, det skifter også på et tidspunkt. Ja, det skifter også på et tidspunkt. Ja. Ja. Samtidig så bliver det også sværere og sværere for dem at skaffe de materialer, de skal bruge. Ja. Og du kan ikke gå ud og samle op for døde soldater, fordi lige PT, så står der jo så levende soldater med en anden farve uniform lige ved siden af. Ja, typisk, pludselig ikke? De har de en tendens til, Lige nu der går det skide godt jo. Ja. Så brødrene, de har ikke andet valg, end at begynde at producere materiel til herren. Også, så, så, de ender med at gøre det. Ja, fordi ellers så lukker for lortet, ikke? Ja. Så i 1941, der bliver det beordret til at producere øh, 10.500 par sko om måneden, som skal bruges til, til, træning af de tyske soldater, altså på kasernerne og sådan noget. Ja, ja. Og Adi og Rudi er nødt til at arbejde i døgndrift, fordi de også mangler bemanding, fordi Hitler har sendt alle de unge mænd i krig, jo. Ja. Så i 42 der får de også leveret fem sovjetiske krigsfanger af nazisterne, som lige kan hjælpe med at producere. Jeg tror, de skal dreje på håndtaget. Der de skal sæt, cykle på cyklen. Samtidig så forsøger de at holde produktionen af sportssko øh, ved lige ved siden af, af det, den her produktion til ja. herren. Øh, og de lancerer en række af fodboldstøvler som også primært bliver solgt til nazisterne, fordi det er det eneste, der vil købe dem. Ja, de der skal stadig være plads til noget fodbold, ikke? To linjer af sportssko, som får navnene Kampf og Blitz. Oh, fuck, mand. Ja. Holdt. Hold det op. Og jeg kan ikke finde ud af, hvor meget indflydelse nazisterne har på den øh, navngivning, men jeg tror, det har noget at gøre med at nazisterne pretty much. Du ved, sådan, det bliver jo dem, der dikterer, hvad, der, hvad, de ligesom næsten kan sælge. Så jeg tror også bare, de er sådan, wow. okay, vi har en plans. Fyrs Blitz. <laughs> og så tror jeg bare, de, de producerer... Det er sådan det. hvor altså, du, du, der er lysglemt, og så er du væk. Ja. ja. Men uh, altså... Forestil dig en Adidas-reklame, ikke? Du ved, man ser en mand, der hopper op til en basketballkud og slammer den i. Vi ser en mand, der løber på en sti, sviden driver af ham. Vi ser en fodboldspiller, der dribler udenom ud ja. alle modstanderne. Og så, du ved, der står det er der typiske plader, du ved sådan, give it over show your strength, go out and conquer Poland. <laughs> oh. New adidas kamp. <laughs> det er hissigt. Det er man voldsomt, det der. Ja. ja. men det er ikke kun på krigsfronten, der, der hersker konflikt, fordi det gør der altså også på hjemmefronten Nå, for på det tidspunkt. Fordi Rudi og Adi, de, de bor stadigvæk hjemme med mor og far. Nej, okay, nu er det også lidt creepy. Sammen med hver deres kone. Okay, stort hus. <laughs> og, og, deres børn. Okay, et stort, stort hus. Er det en villa, det bor ja, i, Ja, alligevel. Ja, ja. Og øh, det hele, det bobler sgu lidt derhjemme, fordi Nå, det går den... ikke skide godt mellem Adi og Rudi. Nå, de, der er knæs de, ja, i brøderskabet. De hader faktisk hinanden lidt på det her tidspunkt. Nå no, for øh. fanden. Og man ved ikke helt, hvad det er, som brødrene er så uenige om, men de fleste historikere mener, at det er nok er en konflikt, der har været under opsejling i noget tid. Det er fordi, at de troede, de var uenige om, hvad for en, der skulle være blitz, hvad for en, der skulle være kamp. Ja, det tror jeg også. Ja, det må være det. Nej, en dasses kamp. <laughs> ja, præcis. No, jeg, jeg hader dig. <laughs> Men øh, der er et eller andet med deres koner, der i hvert fald skaber enormt dårlig stemning. Øh, ah, ja, er der noget ah. mere end gift end i, i Business and Bitches? <laughs> Jeg tror, vi ud ude i en wife swap, der er gået galt. <laughs> ja. øh, men det er angiveligt, fordi Addis kone, som øh, kun er 16 år gammel, det bliver giftig jo. The fuck? Altså? Øh, hun blander sig åbenbart, i hvert fald ifølge Rudolf, lidt for meget i deres forretningsaffærer. Øh, og Rudolf han forklarer senere I et brev At de to brødres relation Den ene var helt fjongende indtil 1933 Okay Yoko Moment øh, Ja Hvilket så Det passer cirka med der Hvor de han møder sin kone Og hun flytter ind i huset øh, Som de jo deler med, med forældrene det, de sejst, Hun er 16 det de bliver gift Ja Yeah Ej yeah, It's not good. Nej det er det godt ikke der er lige Den good. måde hun blander sig på Det er Åh oh, jeg har set den her super Video på TikTok Se hvor man kan lave custom -sko. <laughs> Men øh, hende her, Adis kone, hun her, Addis kone, hun, flytter så ind sammen med hele familien, ikke? hele svigermekanikken, og hun bryder sig åbenbart om hverken, altså hun kan ikke lide forældrene, brødrenes forældre, eller Rudolf, eller hans kone. Nej, men hun er, øh, nu er teenager, hun kan jo ikke lide en skid. Nej, det er ikke noget med det at gøre. Så øh, de laver stort set ikke andet end at skændes i den tid, de, de bor under samme tag, fortæller Rudolf. Samtidig så... Øh, blander hun sig altså også i, hvordan brødrene driver deres forretning, og Rudi han fornemmer lidt, i hvert fald i følge ham selv, at Adi nogle gange træffer nogle forretningsmæssige beslutninger, lidt fordi hans kone siger, at hun synes, det er en god idé. Ja. Øh, faktisk så skriver han direkte i det her brev, hans unge kone prøver at blande sig i forretningsaffærer, selvom hun med sin alder af 16 år ikke ved noget som helst. Øh, og så slutter han brevet med at sige, det var her, at krigsførelsen startede, og der refererer sig altså ikke til 2. verdenskrig. Dog. Nej, men det er lidt akavet, fordi han stod af med Heil Hitler. Så det er lidt svært at regne ud. Ja, altså, hun må være fucking irriterende, hvis hun kan splitte en hel familie ad på den måde, tænker jeg. Åh oh, jo, men igen, hun er 16. Ja, ja. For helvede. Men Rudolf, han er heller ikke en skid bedre. Altså, Nej. Fordi han, han gør sig også sit for at skabe konflikt i familien. Øhm, fordi da Rudi og Adis søster Marie kommer og spørger, om de ikke vil ansætte hendes to sønner på øh, fabrikken, så sønderne her, de kan undgå at komme i herren. Ah. Øh, så var Rudi lidt sådan sounds like a you problem. What? Okay. <laughs> så, øh, faktisk så siger han, vi har nok familieproblemer. Vi behøver ikke blande dem ind i, øh, i fabrikkens ærner. Jamen, så lad os da blande dem ind i krigens ærner ja. i stedet for. Så de her sønner, de ender selvfølgelig med at blive været til herren og kommer aldrig hjem igen. Fordi Rudolf ikke vil ansætte dem på fucking fabrikken. Ikke? Nej, men der er krigsfanger. Ja. ja. <laughs> ja. Det er jo... De, de, <laughs> så, mange, så, mange, skal ikke til cykel på den cykel, altså. Nej, vi kan ikke, nej, vi kan ikke skaffe nogen tandem tørstfront mere. Oh, fuck, altså. <laughs> fuck, det er sindssygt. Og lige netop det her med krigen, det er nok også noget af det, der for alvor er med til at ligesom, banke ind endnu en større kino. Nå, det tror de du. Nå, okay, hvad baserer du det på? Jamen, det baserer måske lidt på, at Rudi jo angiveligt er lidt mere dedikeret til nazisterne, sagen, end at de er. Og der er en, der har sendt nogen i døden. Ja, ja. Og det hjælper heller ikke på det. Nej, men de kommer aldrig hjem, mens der er sengner, men så sagde ikke noget at de var døde. Jeg bare, at de kommer aldrig hjem. Nej, okay, så de, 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 sidder og drikker kokosnødder på en ferie i Belize. Ja, det er tog, til Østfronten og forsvandt som en pestlæge i mit soveværelse i nat, ikke? Bare som duk for solen. Ja, ja, er, ja. <traveling> mange historikere peger på, at uh, der var, altså, var mange familier, der på det her tidspunkt blev reddet i stykker, fordi man var uenig omkring de her ideologiske og politiske spørgsmål. Ja, hvad skal vi gøre ved det her? Og man mener faktisk, at det især har været Rudi, der var fortæller for, at fabrikken skulle bruges til at, altså man skulle begynde at producere materiel til, til ja, ja. herren. Det er jo startet uskyldigt, man har bare sagt, at vi er jo nødt til at lave et eller andet. Ja, og man kan jo sige, for Adi, så var den her fabrik, det jo hans drøm, det var hans barn, altså det er jo noget, som han har gået ja, det er, og lagt det er, fordi det er jo ham, det er ham, der startede det op. Ja, inden... og nu har hans bror så bare lidt givet det til nazisterne, ikke? Ja, det er også, øh, ikke så kan godt man godt. godt forstå, det skaber lidt diskussion over... Og bordet til familie i julefrokosten. Okay. Også fordi det er sådan, så... Du virker lidt sur, ja, hvorfor er det fordi du har givet vores skuffebrik til nazisterne? Ja. Nå, nu gider jeg ikke snakke med dig, mand. Nu snakker jeg med søster. Hvordan går det med drengene? Nå for helvede. Nå, okay. <laughs> ja. Nu der skal med ris Uden eller mange. <laughs> og så, et, et for, baris. og så får han også fucking mandlen, det svin. <laughs> Men, uh, den, ene, en, der var i den ris Det, der for alvor får blod til boble, det er i januar 1943, hvor der pludselig dumper et brev ind ad døren i det her lidt trængte hus. Fordi i det her brev, der står der simpelthen, at Rudi, han skal i hæren. Og øh, det bliver en giveligt, den sidste dråbe i forholdet mellem de her to. Fordi at Rudi, han mener 100% af grund til, at han nu skal i hæren, det er fordi hans bror, han blev fritaget. Nå så, han, han brygger din teori. Ja, så det kan det jo ikke være, fordi nazisterne er ved at tabe ved St. Petersborg på det her tidspunkt. Altså, nej, nej, det kan jeg ikke forestille mig. Det er jo ikke sådan, at når man kigger, så, ja, det ved de jo ikke på det her tidspunkt, men altså, de begynder at tage ravl og kratte ind efter 43, ikke? sådan jo. for 11 år. Ja, ja. Nej, nej, det er, det er ikke fordi, er nazisterne de vil være desperat. Nej, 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 det, det må være brormand, der ja, det slap, er. og derfor så kommer de nu tre, efter, øh, tre år efter og siger, så må du tage den mester, ikke? Altså. Men øh, Rudy Rudi, han mener, at det her det er noget, som Adi, han har planlagt. Ja, klart. Øh, ja, fordi det var og... jo ham, han har jo gjort alt for at tække nazisterne. nej, prøv lige, det var ikke ham, der prøvede at tække Nej. For helvede. Nå nej. Og der er adi... hul i alle hans logik. Og, og Nå, jo, han gik jo også i herren, men blev sendt hjem. Præcis. Ja. Men for helvede, han, altså. Rudi mener, det er en måde, adi, han vil prøve at overtage virksomheden på. Så inden han rejser, der forlanger Rudi, at han vil underrettes omkring alle forretningsmæssige udviklinger. Og så beordrer han, at hans kone skal indsættes som hans stedfortræder i virksomheden, indtil han er hjemme igen og det vil lige minde om, det er manden, der sagde, vi skal ikke have flere familiemedlemmer i virksomheden, fordi det skaber kun problemer. Så so, guess who's on the advisory board? <laughs> ja. Men så rejser han afsted, og jeg tænker, at det sidste, han hører, det er Adi, der bare råber, det kommer aldrig til at ske. Fordi Adi, han nægter... bitch. Yeah. Han nægter at bøje sig for Rudi på den måde. Fordi han mener sådan set ikke, at det er Rudi skal i her, det er hans skyld. Nej, øh, fordi det, ikke, det er det vel heller ikke. Nej, det tænker jeg ikke. Så der er relativt dårlig stemning, da Rudi rejser mod Polen for at blive udstationeret i sådan en jødisk ghetto, hvor han skal holde vagt. Ikke? Okay, det er også bare... Det er så lang tid siden, men det er så fucking ikke. Ja, fuck mand. Ja. Først så sender Rudi også et brev hjem til Adi i april øh, samme år, hvor han lige skriver, Jeg vil ikke tøve med at søge nedlukning af fabrikken, så du bliver tvunget til at søge en levevej, der tillader dig endelig at lege leder og udvise din sportsmandsevne ved at bære en pistol. Altså han tror simpelthen, med at lukke fabrikken, så er de skal i, ja. i herren. Øh, men det der med at lukke fabrikken, det behøver Rudi slet ikke bekymre sig om, for det skal nazisterne nok klare. Nå for helvede, øh, de, er allerede, de har allerede udsat sig. det. Ja ja, I, i slutningen af 1943, der beslaglægger nazisterne nemlig øh, den her fabrikshal, som brødrene de, øh, ja. de ejer, som en del af det, de tal, kalder for Totaler Krig-kampagnen. Øh, og det er sådan en kampagne, som... Himler han øh, annoncerer i februar 1943, ja. han holder en tale, der var en time og 48 minutter, i det, der hedder øh, Sportspalast, øh, som er sådan en form for nazistisk boksen i Herning, som ligger i... Øh, i de har de i bedste banning. arrangementer. Ja. Der kommer Nickelback også. Eller? <laughs> ja. Og han proklamerer simpelthen i den her tale, at hele den tyske økonomi skal omdannes til en krisøkonomi. Øh, staten vil beslaglægge alle fabrikker, omdanne dem til kun at kunne producere krigsmateriel, og i slutningen af året, der er turen så kommet til den her Geda-fabrik. Ja, så virker dynamiske reklamer lige pludselig ikke så trælsk. Det <laughs> er det for meget? Nej. Nej. <laughs> vi skal bruge alle argumenter. Vi har. det, det er det, eller krisøkonomi. Altså, ja. der er to muligheder. <laughs> Adi Dassler, han får befalet for øverste sted, at han skal indstille al produktion af sko, Nå. og i stedet skal han begynde at producere bazookaer. Det er meget ikke det samme. <laughs> Nej. Det er virkelig meget ikke det <laughs> ja. samme. Men jeg skal begynde at fremstille lidt, der hedder panserskrik. Altså, som, der Fuck. er sådan et, en raketkaster, som du tager på skulderen, og så bruger du den til at smadre tanks med. Ja, ja, ja. Og, ja, panser, ligesom sådan en panserfaust. Ja. Okay, bladet nok. Og øh, den her raketkaster er egentlig bare en kopi af de amerikanske bazookaer. Øh, Nå, ja, ja. De har ligesom taget nogle bazookaer fra amerikanerne. Skilt dem med at samle dem igen. Ja. Og de her, øh, de her de er indtil det her tidspunkt blevet produceret af det, der hedder Schrieger og Co., der ligger i byen Vak, tæt ved Herzogen uh, Og, og uh, de, de allierede, de ligesom begyndte at bombe henover Vak. Nå, så, for der, uh, så derfor så vælger de at flytte alle maskinerne fra det her Schrieger og Co., over til uh, Dasslerbrødrenes fabrikshal, i stedet for, så de kan fortsætte så de kan køre, videre med produktionen. Køre ved den den produktion. Ja. På det her tidspunkt, der er krigslykken rimelig meget vendt for tyskerne. Det er også derfor, de Jeg kan... Jeg skulle lige sige, altså, hvad var de første klubber, da de byggede en skuffabrik om til en bazooka? ja, og da, da, de holdt en, en time og 40 lang tale om, hvor, hvor, mange våben de skal til at lave. Ja. Kæft, okay, man. Ja det er også bare en sætning. Ja, det her det er ligesom det, er det sidste desperat forsøg på at vende tendensen. Når du ved, når du er nødt til, når du er nødt til at lave dit fucking ja, sneakerfabrik om til, om til, raketkasterfabrik, så er du, så er du desperat. Ja, det er, altså, jeg ved godt, man skal se fly ud, men der er to muligheder her. Ja, ja. Altså, hellere fede sko, end du bliver blæst i stykker. Ja. <laughs> øhm, og man kan sige, efter at Stalin har smadret tyskerne i Sovjet, så begynder garnet også at stramme en smule om Hitlers hals, da vi bevæger os ind i 1944. Ja, ja. Og øh, på samme måde spidser konflikten mellem Rudi og Adi også til, fordi på det her tidspunkt, der forsøger Rudi nemlig per brev at overtale lederne i øh, Nasi-partiet til at de skal overdrage deres fabrik til ham. Han er stadigvæk udstationeret på det her tidspunkt. Nå, han, og han, han vil gerne være raketkastere. Ja, han, han skriver ligesom også sådan... Nu skal I simpelthen give fabrikken til mig, og så er han lidt sådan, øh, fordi at jeg kan fandme lave en fed støvlefabrik, så jeg kan lave alle de støvler, nazisterne har brug for. Bare I af de ud. Okay, og det er sådan lidt, yes, we need to be blown away, but not in that sense. <laughs> yeah. han får magnificent boots. Jamen han får, han får svar tilbage, hvor det bare er, det er nine. Det er nejen derfra. <laughs> oh, øh, en hårdende, og så hårdende. går han, han går fucking apeshit. shit. <laughs> han sidder i en eller anden jødes ghetto over i, over i Polen, ikke? Altså, han er rasende. er der, er der øh... stadig jøde i den ghetto? Ja, men han sidder og passer på, at de ikke stikker af, jo. Ja. Man ved bare, at han har brug for at dele det her med nogen. Og endnu en gang, altså, <laughs> hvis du synes, det var træls til VL-kreds, hvor han sidder som den eneste, hvis fabrikken ikke er blevet overtaget. <laughs> så prøv at forestille dig at sidde i en jødisk ghetto og være sådan, ej, prøv at høre, jeg må bare slet ikke få min, min tilbage. <laughs> ja. Fuck, og de er også bare mega træls. Sådan. Ja, og min bror er også mega dum, og det er hans skyld, jeg er her. Jeg har slet ikke lyst til at være her. Så <laughs> står der bare fire jøder sådan lidt. Det kender jeg fucking godt. Yes. Fuck dig, mand. <laughs> ja, men simpelthen i raseri over den her behandling og uretfærdighed, så beslutter han sig simpelthen for bare at bare rejse op og så gå hjem til Hasegenavrak. Ja, det kan nærmest ikke gå galt. Hvad, hvad, hvad skulle næsten være galt med det? Jamen, han, han forlader sin post i Edersbend Rasseri for, ja, for, at gå 700 kilometer. <laughs> så skal man fandme være rasende. Ja. Og så igen, altså det er sådan noget, det er jo, hvad hedder, det er sådan noget Hugh Glass-agtigt vrede, vi ja. ved det her. Jamen han har gået hele vejen og været sådan, her, jeg skal fandme, at han får sådan en jænd, og hvorfor sagde ej, og så har jeg, prøv at se, jeg har fået vabler i de her støvler. Ja. Ja, men det er også fordi, det er det, der har designet dem. For helvede, man er en fucking lortesvin. Ja, han er også hele vejen til Hatteke Navrak, øh, hvor han så bliver anholdt af Gestapo. Ja, selvfølgelig, fordi du må jo ikke bare forlade din plost. Nej, øh, og resten af krigen, der sidder han simpelthen i spillet. Ja, selvfølgelig. Mens... Det er faktisk billigt, det er billigt sluppet. Ja. Altså, på det her tidspunkt, der skyder de jo ikke folk for noget, eller det der. Ja, ja. Men øh, mens han sidder her, der skriver Rudi et brev til sin kone, hvor han skriver, at det hele er min brors skyld. Uden hans forræderi vil jeg ikke sidde, hvor jeg sidder. What? <laughs> han har forsøgt at gå bag om sin brors ryg og overtale nazisten til at lægge fabrikken tilbage. Da de siger, siger nej, bliver han sur nok til, at han forlader sin post. Men det er på en eller anden måde bror, er okay. Ja, og det er hans brors skyld, han skulle afsted i første omgang også. På trods af, at det ikke er sådan, en drafting fungerer, men okay. Fuck, det er sindssygt. Ja, han begynder lidt at opfinde ting at beskylde sin bror for. Ja, ja. I øvrigt, så på cirka samme tidspunkt, der ankommer de amerikanske soldater også til hasselgenau for saten. Og tropper op på Dassler-brødrenes fabrik for at beslaglægge alt materiel på stedet. Ja, fordi der er jo fyldt med bazooka derinde Det er det. Altså alle maskiner, alle råmaterialer, alting skal vi slaglægge. Selvfølgelig. Og da de ruller ind på fabrikken, der tigger og beder de om de her soldater, om de ikke nok please vil lad være med at ødelægge hans livsværk, fordi de kan også godt finde på at brænde lortet ned, ikke? Jo, jo, ja, jo. Ja. Øh, for Jensen jamen det er ikke mig, der vil bygge Og de øh, amerikanske soldater, de er lidt sådan, no, altså, sorry dude, men... Øh, Vi brænder lortet ned. Ja. Men må jeg gætte? Smider han lige det S? han smider et S. Eller han smider A et Jess. Jess i... Ja, fordi Addy han ligger og beder sådan, jamen jeg, jeg vil jo bare gerne lave fede sneaks jo. <laughs> ja. Og der stopper soldaterne op og kigger på en, det... Er, er det gætterfabrikken, det her? Og så nikker Addy og finder et billede frem af Jesse Owens, der har sko sk på. Og så er de lidt sådan, holy shit. <laughs> så for <var> sindssygt. <laughs> de er sådan, vi er kæmpe Jesse Owens fans. Selvfølgelig er de det. Og så går de udenom fabrikken. Selvfølgelig gør de det. Ja, de, altså, det bliver bogstaveligt beskrivet, til hvordan tanksene kører i en stor bue udenom, om. Om, udenom den her fabrik, fordi, hey, den leverer kun de sko til Jesse <laughs> Owens. <laughs> Det er fedt nok, det der. Ja. Men igen, altså, du skal ikke dømme... Altså, sneakerheads, de, de, de går langt. Ja, ja, ja. ja, ja. Men øh, jamen, de lærer angiveligt. den er en fabrik værre, fordi at de, de er kæmpe Jersey Owens-fans. Ja. Og, øh, og faktisk så er der også nogle af soldaterne, der lige i en bibemærkning også lige smed en bestilling af sted. Jeg kunne godt tænke mig nogle løbesko. Når de åbner igen. Men til Owens, så hvis jeg betaler dig nu... Kan du så sende dem, når krigen, altså når du ligesom kan... Okay, okay det er sygt nok. Ja. Det er sådan en kickstarter-kampagne. Ja, og flere af de her soldater, de ender også med at blive relativt faste og gode kunder, altså købe flere par af de her sko efterfølgende. Selvfølgelig. Øh, to uger senere vender Rudolf så endelig hjem. Og oh, stemningen, den er, den er jævnt dårlig. No, okay. Ikke mindst, fordi krigen nu, nu vil være overstået. Ikke? Ja. Og nu handler det for brødrene om ligesom at prøve at være serene af det gris, de har lavet for, for nazisterne. Og oh, om det hjælper lidt på det, de begynder at levere til de amerikanske soldater. <laughs> ja. ja, de skal ligesom sørge for, at de ikke kan stilles til regnskab for, for, for noget som helst. Og det involverer i høj grad at prøve at tørne af på hinanden. Nå ja, selvfølgelig. Uh, Rudy, Rudi, han bliver arresteret af amerikanerne i juli 1945, fordi de mener, han arbejder for den tyske e efterretningstjeneste. Uh, det gør han ikke. Nej, no, nå. No. Men, uh, Ej, det er en for dumt, det, Men mens han forsøger at redde trådene ud i forhold til det, så bliver Adi stillet for sådan ret hos de allierede styrker, hvor han skal redegøre for sine relationer til nazisterne under krigen. Ja, ja, ja. Og man kan sige, at hans relation til Hitlerjugend og hans medlemskab af Nazi-partiet... Er ja, det så dumt ud? Ja, det kan du ikke rigtig argumentere imod. Nej. Så Adi, han bliver egentlig umiddelbart stemplet som det, der hedder en uh, øh, altså som, det er sådan en kategori af folk, som egentlig har på en eller anden måde tjent på at lave forretning med nazisterne. Det er det andet værste, du kan stemple som i den her ja, ret. Så det er en værnemæger. Ja, ja. Øh, og det følger typisk en straf med på ni, minimum 10 års fængsel. Og den stikker. Ja. Adi, han bliver så reddet på målstregen af på borgmester, der går ind i den her nazi eller... Øh, ja, anti, og, anti og siger, at uh, øh, han er faktisk en okay fyr. Øh, han kender ham personligt, han kan stå inden for ham, og samtidig så er der en anden borgmester i en naboby, som er halvt jødisk, der også ved den her ret fortæller, at Adi faktisk har hjulpet med at skjule ham for Gestapo. men altså. Ja. Samtidig så præsenterer Adi også et bevis for, at øh, våbenproduktionen for nazisterne faktisk har kostet ham 100.000 rejsmark. Og det var, det var sgu en del. Ja, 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 ja. så han altså ikke tjent en skid på, på den Nej, her det, det har været ja Jamen, det er fandme dyrt at lave panservandsraketter. Det er det. Så, og de her beviser, de gør faktisk, at Adi bliver nedgraderet til det, der hedder øh, mindre belastdelt her. Altså, hvor retten, straffen er slet ikke lige så slem ja, ja. øh, på det. I stedet for at sidde i fængsel i 10 år, så får han at vide, okay, du må ikke drive virksomhed i to år. Nej, det er alligevel ikke helt det samme. Nej men det går jo ikke. Altså, han har et, sp han er et sportsbrand, han skal drive, ikke? Jo, jo, jo. Øh, så Adi, han går i gang med at samle et hold af advokater til at prøve at anke den her dom en gang til. <laughs> Og det er alligevel modigt. Øh, men samtidig så øjner Rudi jo en mulighed, fordi lige nu, så er der en ledig i stol yeah. inden for den her skide fabrik. Øh, fordi Rudi, han er blevet frifundet for de her øh, over overvågningsanklæder, han er, han er blevet øh, skudt i skoene. Ja. Og derfor så begynder han nu direkte at vidne mod sin bror i den her retssag, om hvorvidt at det er jo Adi Dassler, han er et nazisvin, ikke? Men det var det modsatte det er jo. Ja. Det var Rudi, der vil gerne ville. Ja. For helvede. <laughs> ja. Og Rudi, han blev indkaldt som vidne af flere omgange i den her ret Og hver gang der øh, fortæller ham altså, den ene fantastiske historie efter den anden, om hvordan de faktisk selv havde foreslået nazisterne, om de ikke skulle flytte produktionen over til dem. Og, Rudi smørte også lidt tyk på ved at sige, at ja, jeg vil selvfølgelig sætte mig imod, men altså, jeg, jeg sad jo på fronten af en eller anden grund, og jeg siger ikke, hvis skyld det er, men jeg tror også, det er ham, der sidder derovre. <laughs> øh, han fortæller også, at Adi hver morgen på fabrikken har holdt en tale til medarbejderne om Adolf Hitler, og hvor nice han synes, han er, og okay, nu, alt sådan noget. Kæft, der bliver smurt tyk på, men det ja, er jo helt vildt. Retten køber ikke en skid af det. Nej, selvfølgelig gør det ikke det. Og faktisk så det eneste, som det lykkedes Rudolf at overbevise juryen om, det er, at Adi er jo faktisk endnu mere uskyldig, end vi ikke at og troede. Så det virker? Ja, fordi de nedskærer i hvert fald straffen til Addie igen, øh, til at han kun er det, der hedder midtlagfejl, altså medløber. Ja. Øh, og det betyder, at han faktisk bliver fritaget for, øh, for alle former for, for straf. Han skal overvåges lidt, og de skal holde øje med, hvad han går og laver, men, jo, jo. men han får ikke nogen formel straf. Så han er pretty much, altså Rudy har hjulpet sin bror til at overtage firmaet igen, ved at komme med så vanvittige anklager, at juryen ikke altså kan gøre andet, at tænke, okay, han er slem, men så slem er han heller ikke. Ja, som nazist er der ikke nogen, der er. Ja, så i februar 1947, der overtager Addie igen driften af skofabrikken. Og på det her tidspunkt, der... Øh, familien er jo smadret, ikke? Jo, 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 for helvede. Altså, de her anklager og konflikter, de har... They the days of our lives. Ja, de har splittet ikke bare Addie og Rudyard, men også hele Dassler huset. Ja, ja. De er pretty much delt lige over. Brødernes mor, Paulina, hun vælger at støtte Rudolf og hans kone, øh, mens søsteren vælger at holde med Addie og hans kone, måske fordi hun stadig bitter over, Rudolf og fik... Fik Så er til fronten. Ja, det, det. <laughs> ja, måske den, lidt. Den stikker stadig. Ja. Så Rudi ja. og moren og hans kone, de rykker ud af den her villa, som familien har boet i indtil nu. Også mens retssagen kørte. Så jeg tænker, der har været sygt dårlig stemning der <laughs> Man gider hjem. du række med kartoffelsalaten? <laughs> <Ja. Hvor> kæft. <laughs> altså, jeg har siddet til nogen af ikke havde middag, men jeg har fornemmelsen, at det der, det topper alligevel alt. Ja, men de rykker ud, og så flytter de over på den anden side af floden Aura, der der går gennem byen. Og øh, der øh, overtager Rudi så en anden fabrik, som brødrene har opkøbt ja. i aftale. At den, skal han, den skal han have. Og så starter han sin egen sportssko-fabrik. Øh, og Addi, han bliver så boende i huset, og bliver ved med at drive den her originale fabrik, som han i 1949 omdøber, så den ikke længere bærer hans brors navn. Fordi at det giver ikke mening, at den hedder brødrene Dassler Skofabrik, når der kun er én bror. Nej. Så i stedet for, så opkalder han efter sig selv, Addy Dassler. Dass Yes. Ja. Yeah. Og Rudi, han... Øh, Grundlægger, som sagt, også sin egen sportsko-fabrik på den anden side af, af floden. Puma. Yes. Øh, han kalder den faktisk oprindeligt for Ruda. Ja. Øh, altså sådan en forkortelse for øh. Rudi Dassler. Men han vælger at omdøbe den til Puma, da han finder ud af, at hans bror har gjort præcis det samme ved at kalde den for Adidas, ikke? Nå, øh, og så vil han være mere original ved at være mindre original. Ja. ja. Øh, brødrene taler aldrig sammen igen, og de ender faktisk okay. også med, efter de dør, at blive begravet i hver sin ende af kirkegården i Herzogenaurach. Altså, det er faktisk, der, der er ikke et sted på kirkegården, hvor der er større afstand, end imellem deres to grave. Wow. Ja, så meget hader de hinanden. Ja, ja. Gennem de uh, næste år, der vokser begge virksomheder ret uh, voldsomt, og de bliver ret hurtigt de to største arbejdspladser i hele Herzogenaurach. Alle familier har mindst en eller to medlemmer, der arbejder inde af de her to steder. Fuck, det, må, det er bare... Altså, det, det er smart, at de har taget den der akavede stemning omkring middagsbordet hjemme i Dasslerhuset. Og så bare udbredt til hele byen. Ja, det er det. <laughs> så alle har det bare ikke har det nu. Man nu. Men gælder jo ja. række med kartoffelsalaten? Ja, det betyder, at altså, byen blev bogstavelt talt delt i to, stort set langs med, med floden. Med floden ja. øhm, altså, der kommer et, ligesom et, et, hold nord og et hold syd, det bliver lidt hammerslagsagtigt. Øh, på sydsiden, der ligger puma og på nordsiden, der, der har man så Team Adidas. Og på grund af den meget voldsom rivalisering mellem de to ejere af de her virksomheder, så er det faktisk sådan, at dem fra sydsiden af byen i høj grad ikke ses med dem på nordsiden wow. og omvendt dem der var Team Adidas de, de går på forskellige andre barer de går på nogle bestemte skoler og de kommer aldrig over broen og, og omvendt wow. og faktisk så var byens to fodboldhold HC Hælsingør og ASV Hælsingør også sponsoreret af henholdsvis Puma og Adidas ja, ja, og de selvfølgelig. lå selvfølgelig også på henholdsvis sydsiden og nordsiden af, af aurak floden Ja. Og det er derfor, at byen i tiden efter 2. verdenskrig fik tilnavnet byen med de borgede nakker. Fordi at du simpelthen som borger var nødt til at gå og kigge på... Hvad havde du af sko? Hvad har ham over for dig på at sko for at finde ud af, om I venner eller fjender? Wow. Siden da, der har Adidas og Puma også ført ret heftig konkurrence med hinanden. Men efter at dør, så bliver den... Altså, den her rivalisering bliver mere til drilleri. Ja, det er det klart. Ja. Øh, heldigvis. Ja. og der er et helt andet kapitel til historien, der handler om, hvordan de to virksomheder så i 70'erne laver det, de kalder for pelé pakten øh, Der er sådan en pagt om, at ingen af virksomhederne må byde ind på at sponsorere Pelé under VM i 1970. Fordi Pelé han er jo på det her tidspunkt verdens dyreste sportsmand overhovedet. Øh. En af verdens bedste fodboldspillere nogensinde. Så de indgår ligesom en aftale om, okay, Ingen af os skal byde ind på at sponsorere ham, fordi vi jo ender i en budkrig, og det bliver skide dyrt for os, for os begge to. Ja. Yeah. Men den en den skider Puma, så lige højt og heldigt på, fordi de går lige ind og byder alligevel og får sponsoratet. Og derfor så ved VM 1970, der øh, får Puma masser af omtale, da Brasilien spiller mod Peru, og Pelé han lige stopper op for at binde sin sko, og kameraet zoomer ind på hans, øh, hans Puma-fodboldstøvler. Men Ajde, øh, det, det, det var historien om Fuck. rivaliseringen mellem adidas og øh, og puma. Var det og, vildt. og jeg vil lige nævne, at øh, det jeg har baseret den på. Det er, det er en øh, journalist Barbara Smiths bog, der hedder Sneaker Wars: The Enemy Brothers who founded Adidas and Puma, and The Family Feud that Forever Changed the Business of Sports. Og der er det især de første kapitler, der handler om ø, den tidlige om historie. Fordi der er også helt op til til, til ja, ja, selvfølgelig. Det sjove er jo, at det er jo ikke det eneste brødrepar, ja. så vidt jeg husker, i Tyskland, der har gjort lidt det samme. Fordi de, de brødre, der har stiftet Aldi-koncernen, ja. de har det samme. Ja, og Adolf og John Hitler. Og <laughs> ja, ja. Nej, men det, det er sådan noget med, at der er noget, der hedder Aldi Nord, ja. og så er der Aldi Syd. Og alle Aldier, der ligger nord, for en det, det er sådan en grænse <laughs> i Tyskland. Det er det ene firma, og resten, det er det, det andet. Og det er også det amerikanske, det der hedder Trader Joe's. Yeah. Det er vist nok alle de syd amerikanske brand, men det vil sige, at Aldi Nord er ikke i USA. De har så til gengæld Storbritannien og Norge og sådan noget. Så de What? har simpelthen bare delt verden imellem sig. <laughs> men grænsen ligger i Tyskland. Ja, det I er så sindsigt. fucking weird. Men, men de er glade for det, de tysker ja, der. Altså, men kæft kan de godt lide men, at det. Det var historien, jeg synes, sådan. det var fuldstændig en fantastisk historie. En, med en, virkelig god en, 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 rivalisering, der øh, synes jeg, tager overhånd. Nå, Nå, okay. Ja, ja, ja. altså. Og jeg synes måske, det skete, da de nægtede, eller han nægtede at sætte søsterens søn. Ja, ja, den er. Men, uh, det er helt klart der, hvor den, den stikker helt af. Ja. Men prøv at høre, tusind tak for historien, Peter. Det var så lidt. Det er virkelig, virkelig fantastisk. Og igen, som sådan en sneakernørd, kendte jeg jo godt. Jeg vidste jo godt, der var noget rivalisering, men slet ikke, at det stak så dybt. Jeg havde håbet på, at du ville fortælle historien om The Waffle Shoe. Det er sådan en Nike-sko. Ja, det, det, ved jeg er, ikke, er. Den, jamen, det er den første jeg mener, det er den første sålede sko, de laver i 71, som er lavet på et waffeljern. Nå. No. Det vil sige, at altså, stifteren af Nike, han brænder et stykke gummi i hans hustrus waffeljern, Og så laver han, bruger han det til for at få riller i? Ja. Okay. Og, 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 bruger det som basis for en sko, som er super nice. Ja, det er sindssygt. Ja, ja, ja. Nå. Vi skal have historien om er uh, og Rudi på, vores uh, ja. på vores andre Vi har vores samme kriterier. Vildskab, lolfaktion, Niklas indflydelse og... Extra Spice. Sneakerverdens version af Katakai og Præcis. Og oh, men fuck det, det vil en god historie. Hvor vild er historien? Hvor vild er historien om brødreparet Dassler? Jeg synes jo, altså det er jo sådan en dejlig historie, der bare udvikler sig. Det mm. bliver bare vildere og vildere, og det kan jeg godt lide. Så den får en solid order af mig. Ja, det, det kan jeg godt tilslutte mig. Også fordi jeg synes, det, jeg synes, det var sjovt at lave noget om noget, der er så kendt, men Adidas og Puma fylder jo enormt lidt. Det er jo, De opstår jo faktisk ja, de opstår til, efter, til ja. sidst som direkte resultat af, af, af det her had, ikke? Ja. Og så synes jeg altid, der er noget vildt over, hvordan mennesker de kan hade hinanden nogle gange. Altså, ja, også bare den der smålighed, som Rudi han har, <laughs> og bare finder på ting. <laughs> det er så sindssygt. Ja. Jeg vil også sige, at øh, i, i den her bog, der bliver historien især fortalt fra Addis side. Så ja. der mangler selvfølgelig noget perspektiv for Rudis, og jeg har prøvet søge efter det, men den er ikke på samme måde veldokumenteret. Jeg tror, det skyldes, at Puma tog længere tid om at blive en større virksomhed, så man ja. har ikke på samme måde måske bevaret, Klar, øh, bevaret de her tidlige... De tidlige Nej, men også år. bare fordi de første 10 år, var mega hissig. <laughs> ja. så man, spørger, man tør ikke spørge ind. Nå, hvor grinerne er historien. Jeg synes, problemet er, at den er jo ligesom pakket ind i en, altså en øh, af puha, nemlig nazismen. Så, så, det trækker en smule ned, men for mig er det en... Øh, det er, en, det er en okay, det er en sur, det er en sur. Ja, jeg vil godt give den 8, men det er fordi, jeg synes, at Rudi Dassler, han er en meget komisk figur. Ja, det er, øh, han også. Der, er noget, der er noget enormt komisk over mænd, der er så sure og så indebrændte ja. Ja. over fucking ingenting. Og, og, og selv bare finder luftkastinger. Altså, <laughs> og på en eller anden måde meget profetisk, at det er i nat, du får sleep paralysis for første gang og ser noget, der ikke er der. Ja. For så samme dag at fortælle historien om en, der også bare ser altså, ting, der slet ikke er der. Ja, ja. Han ser også spøgelser. Ja, det må man sige. Ja. Nå, men øhm, indflydelse. Altså, man kan sige, det er to af de absolut største sportsbrands. Mm. Altså, by a mile. Jeg ved godt, Nike, de ligger også tungt. Øh, vi har herhjemme, altså du har også, du har også Reebok, og så har mm. Diadora og sådan nogle ting. Men det er jo slet ikke, altså nej, det er nogle af de absolut, absolut største og sikkert også en kæmpe magtfaktor i tysk økonomi den dag i dag, mm. så jeg vil sige altså det er faktisk er relativt højt på indflydelse. Så det synes jeg også. Så så det er, jeg vil skulle sige det er en, det er fordi det er igen det er også inden for en ting, men det bliver jo ret stort. Så jeg vil sige. Men der er også noget sådan det der at recognize, altså alle kender Puma. med. Og ja øje, det, præcis. Altså, jeg vil sige det er en syv, det er en ja. syv for mig. Ja, jeg vil godt strække mig til en otte igen. Ja ja ja. Og så har vi så altså uh, uniqueness. Altså, jeg, når jeg er bare lige on the top of my head, ja. kan nævne endnu en bredere feud. Jeg ved godt, det, er også, det kan også være det er mm -hmm. de eneste to, det skal jeg ikke kunne afgøre, men, men det her med familiefeuds, er jo en ting, en kæmpe ja, ja. ting. Så, så det trækker en smule ned, men at man så går ind og laver en straight up kopi af, sit egen, af sin egen brors virksomhed, og så alligevel siger, jamen, jeg vil ikke gøre det samme som ham, fordi han er en fucking whack ass player. -hater. <laughs> det, er, det synes jeg alligevel er ret sjovt, og, og, og også gør, at det er, det er relativt uh, unikt. Så jeg vil sige en femmer for mig. ja. Yeah. Altså, jeg synes, det unikke ligger i, at de, de begge to ender med at blive så succesfulde efterfølgende også. Det er rigtigt. Æm. det er rigtigt. Ej, det, det, er faktisk, det giver lige lidt ekstra, så det er en sexer for mig. Ja, men seks vil jeg også godt give. Ja, tak. Og så har vi så Extra Spice. Altså, jeg synes, det er godt. Det er gode sager, det her. Mm. Og der er rigtig mange fede detaljer, som jeg rigtig godt kan lide. Og rigtig meget ikke kan lide. Og det er måske <laughs> det. Altså det der med, at der lige er to, at der er to originale sko der hedder Kamp for Blitz. Puha, Det, det måtte ikke være en ting. Det, det var faktisk det, der jeg, jeg, læste. Ja, så tænkte jeg, okay, kan det, kan vi godt. det er det, det, du skal lave. Han laver fucking nazi løbesko. Det skal vi have. Ja. Og så, at han, de bliver tvunget til at omdanne skofabring til en par <laughs> Holy shit. Det kan noget. Så det er en, øhm, det er en meget, meget... Nej, det jo, det er sgu 9 for mig. Ja, ja, jeg, jeg vil godt give den 10 Fair. For, øh, for Bazooka'en. Så, så det, det er 77? 77, ja tak. Ja. Til, øh, til brødrene, de gode darslerbrødre. brødre Hold da kæft, sikkert en, øh, sikkert en, en omgang at køre kørt i garagen, den er fandme glad ved. Ja. Tusind tak for historien, Peter. Ja, det var, det var en lidt. fucking fornøjelse. Og tusind tak til dig, Kjær Lytter, for at du lyttede med til den her episode af Vanvittig Verdenshistorie, øh, sponsoreret af... Jamen, lige pludselig en hel masse forskellige ting, det kommer du til at høre mere om mm. øh, i den kommende tid. Men øh, både Puma og Adidas og... har... <laughs> ja, velkommen. Altså, <laughs> altså, altså, jeg bruger <laughs> yeah. jo begge dele, og er glad for det. Så, yeah. øh, men altså, prøv at høre, tusind tak. Vi er sindssygt glade for dem, der lytter. Vi er glade for dem, mm. der støtter. Vi er glade for dem, der kommer der kommer hele tiden nye anmeldelser yeah. inde på diverse øh, platforme. Det betyder altså også rigtig, rigtig meget. Jeg kan også se, at der er stadig er folk, der hopper ind på, øh, på lyttersiden inde på øh, Facebook. Den mm. hedder Vanvittig Fanside. Det er ikke noget, vi har valgt. Men øh, vi er sindssygt glade for det at se folk der diskuterer mm. og mødes og om at nørde podcastsnak. Og de sidste par afsnit, der har der også været mange der brugte de her kommentarer på Spotify til primært at skrive, de synes det var noller og fjong. Men øh men gør endelig det, fordi af for det, det, det er noget af det, øh, vi kan forstå på Spotify, der også har indflydelse på, hvor vi ligger på hitlisterne. så hvis du, hvis du bruger det på Spotify, så gå ind der, skriv en anmeldelse ind på iTunes, eller øh, skriv en besked til os, hvis der er noget, du synes, der, der kan blive bedre. Øh, 100%. 100%. Eller hvis 100%. der er noget, du synes, der er for godt, og du synes, vi... Prøv lige at skrue ned en gang. Så, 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 meget kan jeg ikke komme i bukserne og, øh, i løbet af et afsnit. Skru lige lidt ned for det. Så, ned for øh, charmen, kammerater. Ja, så, ja. så, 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 så gør, skriv endelig det også. Og så vil jeg lige sige til sidst, fordi nu, hvor vi har jer... Ja. Um, vi har jo en live turné mm. Vi uh, skal et smut til Odense yeah. i, uh, I maj måned Der er yeah. stadig lidt billetter yeah. Jeg tror og vi har fået sagt der er udsolgt Men, men der, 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 yeah. er, der er, en der er lige lidt Vi trængt. er på den status der hedder få billetter det, Og det er med stor streg under få Så uh, hvis du mangler noget på, uh, uh, altså, Så tag dig lige til Fynsland mm. Og få set os der dummer os yeah. Det bliver en fantastisk vi historie Vi fortæller historien om Mother Teresa Det glæder jeg mig så meget til Det bliver sindssygt Ja, og det bliver et fantastisk show. Også det sidste inden uh, sommerferien, så, øh, så glæder jeg til det. Der kommer også lidt uh, løbet af sommerferien forskellige steder. Vi skal nok sige mere, når vi, uh, når vi er 100% sikre, at alting er på plads. Yes. Men uh, ellers så lyttes vi ved igen lige her, samme sted, samme tid. Næste søndag. Moin.